Sønderborg Nyt TV præsenteres i samarbejde med Borgen Shopping. Alle dine favoritter samlet på ét sted. Og Bals, Brugsforeningen for Als og Sundeved. Velkommen til årets sidste byrådsmøde. Vi skal starte med at synge en sang. Dejlig er jorden, prægtig er Guds himmel, skøn er sjælenes pilgrimsgang. Gennem de farver, riger på jorden, går vi til paradis. Tider skal komme, tider skal henrulle, slægt skal følge slægters gang. Aldrig forstummer tonen fra himlen i sjælens glade pilgrimsang. Englene sang den først for markens yrder, skøn fra sjæl til sjæl det lød. Fred over jorden, menneske fryd dig, os er en evig frelser født. Ja, inden vi går til dagsordenen, så er det til dagens møde indkommet et spørgsmål til byrådet fra Lars Længe, og Lars han vil fremføre sit spørgsmål, og jeg vil forsøge at svare på det efterfølgende. Hvis god, Lars, er det en, der vil trykke ind og låne en mikrofon nu? Nej, I skal lige trykke ind. Sådan. Nej, det er fint. Det er fint. Det er fint, Lars. Nu er der gang i det. Godt. Tak. Jamen, mit navn har jeg jo lige fået. Og lad os lige bare en lille tekst op, og så kommer mit spørgsmål derefter. I forbindelse med de mange VE-områder, skråstreg perspektivområder, i den nye kommuneplan for Sønderborg Kommune, der har Kræftens Bekæmpelses sundhedsundersøgelse, ledet af forsker Mette Sørensen, frikendte ikke moderne vindmøller i forhold til helbredsrisici i forbindelse med naboskab til vindmøller. Det blev konkluderet, at der er behov for flere undersøgelser. Citat: jeg ser ikke vores studie som en frifindelse af lavfrekvent støj på nogen som helst måde. Vi fandt indikationer på sammenhænge mellem udsættelse for vindmøllestøj og nogle af de sygdomme, vi undersøgte. Herunder hjertekarsygdomme. Og mit spørgsmål er så, hvordan forholder Sønderborg Byråd sig til ovenstående udtalelse og medborgers sundhed i forbindelse med de 14 VE-områder, man påtænker udlyk i den nye kommuneplan? Tak. Ja. Tak for det. I spørgsmålet her, der henvises det til en stor undersøgelse af sammenhængen mellem helbred og beboelse inden for 6 km fra vindmølle, og det blev indhentet oplysninger og opsamlet viden fra 1980 til 2013. Undersøgelsen den blev foretaget, som blev sagt, af Kræftens Bekæmpelse, betalt af Sundhedsstyrelsen,
og den lå færdig i 2019. Sundhedsstyrelsens konklusion og undersøgelsen var følgende. Der findes ikke afgørende bevis for en sammenhæng mellem korttids- og langtidsudsættelse for vindmøllestøj og opståen af blodprop i hjertet og slagtilfælde. Undersøgelsens resultater støtter ikke en sammenhæng mellem langtidsudsættelse for vindmøllestøj og nyopstået diabetes eller mellem udsættelse for vindmøllestøj under graviditet og negativ fødselsudfald. For første gangs indløsning af recepter på sovemedicin og antidepressiva findes en sammenhæng med høje niveauer af vindmøllestøj blandt ældre over 65 år og svage indikationer på tilsvarende fund for første gangs indløsning af recepter på medicin til behandling af for højt blodtryk. For delundersøgelserne ses der generelt få sygdomstilfælde / graviditeter i grupperne med de højeste støjniveauer, hvorfor forskerne efterspørger, at resultaterne reproduceres af andre forskergrupper. Det var Sundhedsstyrelsens konklusion. Sønderborg Kommune havde selvfølgelig noteret sig undersøgelsens resultater, og også at forskernes vurdering af, at det er nødvendigt med yderligere undersøgelser. Sådan en undersøgelse vil skulle ske på nationalt plan. Sønderborg Kommune bemærker, at kommunen som myndighed er forpligtet til at sikre, at det bliver undersøgt præcis, hvilke huse, der vil blive ramt af hvor meget støj i forbindelse med et konkret vindmølleprojekt. Ingen naboer må udsættes for støj ud over de gældende støjgrænser. Og hvis et projekt ikke kan leve op til det lovkrav, så kan der ikke opnås tilladelse til etablering. Kommunen kan til gengæld heller ikke fastsætte lavere støjgrænser end de nationalt gældende. De fastsatte støjgrænser er nationalt bindende, og kommunen kan ikke dispensere fra dem. Det var svaret. Jeg skal høre, om det er en kort bemærkning nogle steder fra. Lars? Nej. Godt. Tak for spørgsmålet, og tak for interessen. Tak skal du have, Anders. Ja. Punkt 1. Jeg skal høre, om I kan godkende dagsordenen. Den er godkendt. Det er jo dejligt at konstatere, at byrådet er fuldtalligt. Når man tænker over, at 20-30% af Danmarks befolkning ligger syg, så er det godt klart. Vi kan til punkt 2. Det første er en række punkter om afslutning af anlægsregnskaber. Og økonomiudvalget har jo behandlet de her punkter og også anerkendt, at der etableres en konto, hvor der opsamles ikke forbrugte midler i forhold til, at vi ser ind i nogle udgifter efter stormfloden. Så punkt 2 her, en indstilling om at godkende anlægsregnskaberne på økonomiudvalgets område og lægge 70.000 kroner i den konto. Kan I godkende det? Ja. Punkt 3, anlægsregnskaber fra børn- og uddannelsesudvalget. Der er ikke så mange, og de går lige op. De overholder budgettet. Kan I godkende det? Punkt 4. Det er anlægsregnskab for natur, klima og miljøudvalget. Og på samme måde så har man brugt de penge, der var afsat til projekterne og også overholdt budgetterne. Kan I godkende? Ja.
Punkt 5, det er så inden for teknik, by- og boligudvalget, og som altid er det jo her, vi havde de rigtig mange anlæg. Og samme år skal jeg høre, om I kan godkende afslutningen af de her anlæg, hvor der jo så er et samlet merforbrug, hvor det anvises, at en del af det vil kunne finansieres ved låneoptagelse på et enkelt projekt. Og så er det i princippet jo Lystbådhavn, som kan finansieres ved lån, men så er der anvist anden finansiering i forhold til de midler, vi har haft afsat til Munke Møllebroen, som kan disponeres på nuværende tidspunkt i hvert fald. Ja, kan I godkende dem? Så er det sundhedsudvalget, og handler det om 2 gange handicapvenlige badebroer, og der er det et lille mindre forbrug over 94.000, som tilføres den her konto til skader i forbindelse med stormfloden. Kan I godkende det? Social senior- og handicapudvalget, vi er ved punkt 7. Anlægsregnskabet her, og der har vi et mindre forbrug og omklædningsfaciliteter i plejesektoren i Hørup, og som udgangspunkt så går de også i kassen, og det er med til den konto her. Kan du godkende det? Så er det anlægsregnskabet fra udvalget for erhverv og grøn vækst. Der er det et mindre forbrug over 514.000, hvor alle, som alt stammer fra projekt Blomster bygger broer, hvor vi har afsat en ramme til det, og den er ikke fuldt forbrugt. Og der var det en indstilling fra udvalget for erhverv og grøn vækst, om at man gerne ville overføre de midler til et andet projekt. Økonomiudvalget har behandlet den sag og været hårdere i filten og sagt, at vi skal afholde de aftaler, vi har omkring, at mindre forbrug tilgår kassen, og derfor er indstillingen fra økonomiudvalget, at de her midler, de tilføres den konto, det hedder Stormflod. En bemærkning fra EU-valgsformand Kjeld Stærk. Værsgo. Ja, tak for ordet. Udvalget var af den indstilling, at vi vil gerne have beholdt de midler for at styrke turismeindsatsen i kommunen. Vi har selvfølgelig også forståelse for, at midlerne de bliver overført til brug til stormflodspuljen. Jeg vil dog give det den bemærkning med på vejen, at selvom vi har fået 1,5 million kroner til turisme i budgettet, så er det jo et mindre beløb, end vi har fået opereret med de tidligere år. Og lige sådan, så står vi med en ny masterplan, vi skal have rullet i gang. Og derfor min appel kun, at økonomiudvalget vil se positivt på, hvis vi kommer med en specifik ansøgning på et senere tidspunkt, sådan vi kan få styrket indsatsen omkring turisme. Tak for det. Ja, tak. Kan I det med følge indstilling? Det er godkendt. Så kan man jo sige, at en hel del af de penge fra den konto, de kommer nok til at gå til vores elskede gendarmstige.
Det handler om turisme. Punkt 9. Det er så anlægsregnskaber under udvalget for kultur, idræt og medborgerskab. Og her har man brugt pengene, men man har overholdt et budget. Så det går lige op. Kan vi godkende? Det er godkendt. Så er det et punkt 10, og det er et specifikt anlægsprojekt, nemlig vedrørende Gråsten Plejecenter. Og der bliver vi bedt om at godkende det anlægs afslutning, og også godkende, at der hjemtages lån til boligerne, men at vi også bliver bedt om at godkende, at der er et mere forbrug på 664.000. Et mindre forbrug på 664.000. Og at det mindre forbrug, som stammer fra det her plejecenter, de bliver anvendt til at dække et mere forbrug vedrørende Mølleparkens plejecenter. Det var sådan, det var. Kan I godkende det? Det er godkendt. Og så kommer Mølleparkens plejecenter nemlig i punkt 11, og det er her, at der har været en overskridelse af de 657.000, så spørgsmålet er, om I vil godkende anlægsregnskabet, og så få finansieret det her merforbrug fra kassen. Det er godkendt. Punkt 12. Det er så et spørgsmål om at tage hul på anlægsprojektet i 2024, nemlig ved at frigive de midler til de mange anlæg, som vi i fællesskab har besluttet i vores budgetlægning. Og det handler om 217 millioner, som ønskes frigivet, så de forskellige projekter og projekteringer kan komme i gang. Er I klar til at frigive midlerne? Ingen bemærkninger, så er det godkendt. Jo, der kom en enkelt bemærkning der. Peter Thomsen, jeg skulle lige... Ja, tak. Jeg var bare lige lidt sent på... Ja, i orden, Peter. Ja. Nu er jeg jo lokal, Augustenborg, så det handler lidt om det. Det glæder mig rigtig meget, at vi fik... I Venstre, vi havde prioriteret og fik et nyt sundhedshus til Augustenborg med anlægsprojektet for 24, 25 og 26. Og det drejer sig i alt om 20 millioner over de næste 3 år. Det skal indrettes i det gamle røghus, og det er faktisk et projekt, der har været arbejdet på i flere år, og har involveret rigtig mange frivillige lokale kræfter, blandt andet Augustenborg Udviklingsforum. Så det er rigtig godt, at det er kommet på plads nu. Desuden er det også rart, at der bliver afsat midler til færdiggørelse af Augustenborg skole og børneby, nemlig 3,3 millioner. Var det mig, der sagde noget forkert? Nå. Ja, tak. Det var det. Tak for det, Stefan Kleinschmidt. Det var et lommeopkald. Det er Jørgen. Tage Petersen aftager din... Og jeg vil bare sige, nu er det jo ikke afsat eller frigivet penge til alle de der stormforlåsskader. Nu ved jeg, vi er ved at opsamle en lille pulje, men med den vejrudsigt, vi har nu igen med storm, måske ikke lige i vores område, men det viser bare, at det bliver et større behov fremover, så vi er nødt til at forholde os til det løbende, tror jeg, i den proces her, og så få tingene lavet ordentligt, så vi tager højde for lidt højere vandstande fremover, de ting, vi skal i gang med at lave nu. Tak. Punkt
Det kan jeg kun tilslutte med. Vi skal lave ting ordentligt. Det er helt enig. Jeg konkluderer, at vi har frigivet 217 millioner til de mange gode projekter, som vi var enige om i vores budget. Punkt 13 er jo konsekvens af budgettet. Det er nemlig godkendelse af taksterne, og dem skal vi godkende. Vi har alle takster klar, men vi manglede takster fra forsyningsområdet og fra et par andre lovbestemte områder. De er tilføjet her og opdateret det oprindelige takstblad, og det er sket med den supplerende fremstilling, sagsfremstilling, som er med her. Taksterne for forsyningsområdet, de er godkendt af Natur-, Klima- og Miljøudvalget den 6. december og indgår altså her. Ja, så skal jeg høre, om I vil godkende det samlede takstblad. Det er godkendt. Så kommer vi til punkt 14, og det er forslag til kommuneplan 2023-35. Og når vi skal godkende det her, så er det fordi, det er gennemgået en revidering af kommuneplanen. Et af de vel vigtigste dokumenter, vi har, og en af de vigtigste beslutninger, vi tager i løbet af en byrådsperiode. Og derfor har den jo også været længe undervejs for det første, og været underlagt meget arbejde i vores forvaltning, og mange politiske drøftelser undervejs, og senest har kommuneplanforslaget jo så været sendt i offentlig høring. Og nu fremlægges det så et forslag her, og det er ingen tvivl om, at det afsnit, som handler om VE-anlæg, det har fyldt meget i processen, og det fylder også meget i den her kommuneplan. Det er et ret afgørende afsnit. Men uaf det, så udlægger vi jo i den her kommuneplan nye rammer til boliger, til erhverv, til at sikre udvikling af vores lufthavn, til detailhandel og til rekreative områder. Ja. Og spørgsmålet er, om vi efter de mange møder og drøftelser nu kan blive enige om at godkende forslaget her. Sagen har jo selvfølgelig været igennem økonomiudvalget, og den behandlede vi den 13. december. Der blev der fremsat en række ændringsforslag, hvoraf nogle blev godkendt, og andre blev forkastet. Derfor er det en supplerende sagsfremstilling til den oprindelige, og det er, at vi indstillingen nu lyder, at vi godkender forvaltningens indstilling med de tilføjelser, som er nævnt her, og dem læser jeg lige op, for at vi er helt sikre, at boligområdet ved tennisallæg reduceres i forbindelse med detailprojekteringen, således at delområdet med de største naturværdier friholdes for byggeri. At afsnittet om perspektivområderne tydeliggøres i det endelige materiale, altså at vi forklarer lidt bedre, hvad det betyder, at et område er udlagt som perspektivområde. Og endelig, at matriklerne 3067-3070 Sønderborg tages ud af detailhandelsområdet, og det vedrører jo krydset derude B.S. Ingevands vej, den tidligere købmandsbutik. Det er indstillingen, og så er det åben for kommentarer til det. Og Stefan Kleinsmith har bedt om over først.
Men, ja, han er hurtig. Ja, men den gang er, er den god nok. Kommunens kompas peger fremad. Det gælder ikke mindst kommuneplan 2023-2035, som jo sætter både vigtige, men også afgørende rammer for mulige placeringer af boliger, erhverv og vedvarende energianlæg. Men den udlægger, som du ser, Erik, også nye arealer til detailhandel og rekreative formål. Vi mener, at brokonstruktionen i det politiske samarbejde er så stærkt, at vi også i dag og i fællesskab bør sikre gode rammer for den fremtidige udvikling i Sønderborg Kommune. Det gør vi blandt andet ved at udpege mulige nye boliger spredt geografisk over hele kommunen, og det gør vi ved at imødekomme fremtidens efterspørgsel på erhvervsarealer i kommunen. Det er godt, og det er den vej, vi vil i Slesvigs Parti. I kommuneplanen er der, som sagt, udpeget 24 perspektivområder. 14 til vedvarende energianlæg, 5 til boliger og 5 til erhverv eller teknisk anlæg. Udpegningen viser retning, områderne kan udvikles i på sigt. Vi er i Slesvigs Parti glade for en masse spændende muligheder for nye boliger og erhverv, samtidig med at der tages hensyn til natur og kulturarv. Vi mener også, at netop det er med til at skabe sammenhængskraft i kommunen. Og vi har i Slesvigs Parti en ambition om, at Sønderborg fortsat ligger forrest i feltet, når det gælder danske kommuners grønne omstilling. Med hensyn til perspektivområderne til vedvarende energianlæg har det derfor været vigtigt for Christel, Kirsten og mig, at der stilles krav og defineres præmisser til projekterne om blandt andet at inddrage lokalområdet og sikre lokal værdiskabelse. Men der skal selvfølgelig også sikres, at klima, biodiversitet, beskyttelse af grundvand og landskaber indgår ved planlægning af anlæggene. For sådan kan projektet blive til med den nødvendige opbakning. Vi kan blive siddende på førersædet og fortsætte på vejen mod nullet. At knap 300 ud af 453 indkommende høringssvar er om vedvarende energianlæg siger meget om den offentlige opmærksomhed og ja, usikkerhed, når det gælder disse anlæg. Og der ligger fortsat en kæmpe opgave for andre. Mange af de gængse bekymringer for opstilling af VE-anlæg er grundløse, men det ikke er altid til at gennemskue for os borgere, og derfor er god kommunikation måske vejen til at få energianlæg stablet på benene. Det bliver formentlig ikke på alle 14 områder, sådan er det, men på en del af dem. Så tak for det gode samarbejde og en god dialog i den lange og intensive proces om udvikling af kommuneplanen. Det gælder selvfølgelig jer, byrådskollegaer, men også alle de borgere, foreninger og virksomheder, vi har været i dialog med gennem de sidste måneder. Og ikke mindst stort tak til forvaltningen for det gode arbejde. Tak. Tak for det. Asger Worm Andersen. Ja, tak. Altså vi kan jo se, at økonomiudvalget har været flittig gennem de sidste par måneder og lidt til om det forslag til en kommuneplan, der ligger her. Og på trods af den store arbejdsindsats, der ligger bag, så vil jeg gerne præsentere et ændringsforslag, som peger på, hvordan en kommuneplan kan blive til en bedre kommuneplan. Og Pernille, har du den? Der er en del tekst, som kommer på skærmen nu, men jeg vil gøre det let for jer og opsummere det mundtligt. Der ligger et forslag om, at FN's handicapkonventions artikel 19 bliver skrevet ind som et bærende princip i vores byudvikling. Og det er en artikel, der handler om at skabe lige adgang til til kommunens faciliteter og boligområder for mennesker med handicap. Så er der et forslag, der handler om at sætte fokus på passagerer med handicap, når vi laver planer vedrørende kollektiv trafik, fordi at det er måske den vigtigste gruppe, der mangler i den sammenhæng, når øvrige grupper, der skal tages hensyn til, bliver listet op i planen. Så er der et forslag om, at lokal afledning af regnvandsløsninger bliver den standard, vi tager udgangspunkt i, når vi laver kommunale byggerier, fordi LAR-løsninger kan både skabe rekreative elementer og øge biodiversiteten,
og mindske risikoen for overløb fra vores kloakker til vores havmiljø. Så er der et forslag om udlægning af 2 hektar naturområde ved Sønderborg Nord. Det er 2 hektar, som er blevet taget ud af det erhvervsprojekt, der ligger derude, fordi at naturværdien er for høj til at bygge erhvervsområdet på. Så går forslaget herude på, at nu bliver det område udlagt som natur, så vi kan tage vare på den natur, der er i området. Så er der et forslag om at ændre en formulering i erhvervsafsnittet, hvor der i dag står, at vi vil tiltrække højtuddannet til vores kommune. Der går forslaget ud på, at vi vil tiltrække arbejdskraft i stedet for, fordi at vi har sådan set brug for mennesker med korte uddannelser i lige så høj grad som mennesker med lange uddannelser. Og sidst, men ikke mindst, at der under vores parkeringsafsnit kommer en formulering om, at parkeringsprojekter ved skoler bliver udviklet med fokus på at minimere biltrafik for at skabe bedre muligheder for børn og voksne, der vil gå eller cykle til skole. Og så bliver der også foreslået her, at der kommer en bemærkning med omkring, at kommuneplanen, som den ligger, den øger områder, hvor der står skovrejsning uønsket, og til gengæld så fjerner den samlet set områder, med, hvor der står skovrejsning ønsket, hvor bemærkningen så peger på, at der frem mod næste revision af kommuneplanen, der beder vi forvaltningen pege på nye områder med skovrejsning ønsket. Så det er forslaget, kort fortalt, som jeg håber, I vil tage godt imod. Godt, tak for det, Asger. Næste taler, det er Ellen Tran Nørby. Tak for det. Ja, vi har været i gang med processen omkring kommuneplanen længe, og det er der god grund til, fordi det er et vigtigt dokument for hele vores kommune og hele udviklingen over ikke bare den her byrådsperiode, men jo i princippet frem til 2035, hvis vi ligesom kigger på rækkevidden af også de perspektivområder og andet, vi lægger ud. Vi har fra venstre side deltaget aktivt hele, ikke bare i udvalgene, men også afholdt borgermøder, og vi synes sådan set også, det er imponerende at se, hvor mange høringssvar, der er kommet ind til kommuneplansprocessen. Jeg tror dog også, man må sige, at når man kigger på, hvad der er kommet af henvendelser efterfølgende, så har vi alligevel ikke lykkedes med at nå ud til alle, fordi selvom vi synes, vi har været i gang længe, jamen så er der nogen, der egentlig først nu begynder at reagere, når pressen og de sociale medier begynder at skrive om, at nu skal den færdig vedtages. Og derfor er det nok også vigtigt at understrege, at det vi egentlig også aftalte ind i konstitueringsaftalen, nemlig at kommuneplanen er nødt til at være mere dynamisk i den forstand, at man hele tiden og løbende også kigger på, hvad er det, der udvikler sig. Og der er jo ingen tvivl om, at når vi kigger på vores ambition om at være en vækst- og bosætningskommune, jamen så kommer vi til at skulle forholde os til over de kommende år, hvor mange flere unge studerende får vi forhåbentlig, sætter det nye krav ind til vores planlægning. Hvad er det, der sker i forhold til at tiltrække virksomheder? Får vi tiltrukket flere end det, der umiddelbart er plads til i de erhvervsområder, der ligger nu? Og der er vi jo bundet af nogle af de statslige regler i relation til, at vores ambition om at være en tilflytningskommune, der kan vi egentlig ikke udlægge alle de arealer, som vi gerne ville. Vi vil egentlig gerne have udfordret endnu mere, men det skal jo også være sådan, at kommunens kommuneplan bliver godkendt. Og derfor sætter vi sådan set vores lid til, at vi forhåbentlig i takt med, at der flytter flere til, så i fællesskab kan finde yderligere områder, der kan udlægges til boliger og til erhvervsområder. Og det gælder over hele kommunen. Vi har under første behandling af kommuneplanen blandt andet fremhævet, at vi i fællesskab har fundet flere arealer på Nordals, ikke mindst i Nordborg, som vi synes er rigtig vigtigt for også at understøtte den vækst, der forhåbentlig også kommer som følge af åbningen af ferieresortet. Nu har vi lige på det forrige punkt frigivet nogle af de midler, som vi også skal have ind i den pier og de anlæg, der skal laves deroppe. Men det er vigtigt, at vi hele tiden også sikrer, at der over hele kommunen, hvad end vi kigger på Broager, vi kigger på Augustenborg, Gråsten, Nordborg, Sønderborg eller nogle af de øvrige områder, at vi egentlig imødekommer de behov, der er.
Og det tror vi, at kommuneplanstillæggene derfor forhåbentlig også vil være et redskab, vi i fællesskab kan bruge mere. Vi har undervejs fra Venstres side både i processen foreslået en række ting, som vi heldigvis kan konstatere, at vi har været enige om, men vi har også nogle steder, hvor vi jo ikke har været fuldstændig enige. Og sådan er det jo nok, når man kommer fra forskellige politiske partier og har forskellige indgangsvinkler til, hvad det er, der skal ske. Vi så gerne, og det har vi også stillet ændringsforslag om, men er blevet nedstemt. Vi så gerne, at perspektivplanen på vedvarende energi havde udtaget Avnbølysten som område. Vi tror, det er vigtigt, at der er folkelig opbakning omkring de grønne projekter, som vi lægger ud i kommunen. Vi synes, det er vigtigt, at man også sørger for, at der er mere, der gror op nedefra. Det vil man nemt have kunnet ved at give den mulighed for, at man lokalt kunne finde nogle projekter, der egner sig til lokalområdet, og så har lavet et kommuneplanstillæg på det. Ligesåvel som de 14 områder, der nu kommer med, jo også vil kræve et kommuneplanstillæg for at kunne blive realiseret. Det er også vigtigt for os, at de principper, der skal følge kommuneplanens del omkring vedvarende energi, at vi får dem fastlagt. Og der er det uundgåeligt for os, at det er vigtigt, at vi har nogle principper, der både handler om den lokale opbakning, som handler om, at der skal være et økonomisk afkast til de områder, sådan at man ikke kun oplever, at de vedvarende energiprojekter kommer til gavn for nogle udviklere, som nogle gange også kommer uden bys, men at det også kommer lokalområdet helt konkret og økonomisk til gavn. Vi synes, det er vigtigt, vi har nogle principper, der handler om biodiversitet og natur, og om, hvordan vi indpasser projekterne i vores naturområde. For vi er et enormt skønt naturområde, og derfor er der også nogle hensyn, vi skal tage i den sammenhæng. Så vi glæder os til, at vi også får den del på plads, fordi det er vigtigt, når vi nu godkender perspektivområderne, at vi også kigger på, hvad er det så, der skal til i den kommende proces, for at projekterne også kan realiseres. Vi har som sagt forsøgt at få området omkring Avnbølysten ud. Det er der ikke flertal for, men det gør ikke, at vi stemmer imod kommuneplan. Det mener vi vil være et helt forkert signal at sende, men dermed også sagt, at vi synes, at det vil være sundt, hvis det projekt i højere grad kom tilbage til arbejdsrummet, og at man fandt en lokal dialog om, hvad der så egentlig kunne være af projekter. Vi har i fællesskab, som du sagde ikke indledningsvis i økonomiudvalget, aftalt, at arealet omkring Borevej Tennis Allé skal tage hensyn til natur. Det synes vi er enormt vigtigt. Det har vi også fremført i forhold til Lykkegaard i Augustenborg, og vi synes i det hele taget, det er vigtigt, at vi har det for øje, når vi skal skabe mere plads til flere boliger, at vi også har den balance, der skal til. Vi havde gerne set, at det detailhandelsområde, der nu skal skabes ude omkring Sønderskovhallen, og hvor detailhandelsanalysen jo viser, at der godt kunne være plads og rum til to butiksområder, at det så også i kommuneplanen havde givet mulighed for konkurrence og frit valg mellem kommunens grund på den ene side, og den grund, der så var en udvidet version af den gamle Min Købmand grund. Det synes vi er ærgerligt, at ikke kan lade sig gøre, fordi det handler jo også om en fremtidssikring af vores kommuneplans ramme, for så vidt angår det at sikre, at der også er indkøbsmuligheder alle de steder, hvor vi nu kommer til at udvikle med boliger. Slutligt havde vi et ændringsforslag med, som vi desværre heller ikke kunne få opbakning til, omkring det område, der ligger ud til Augustenborg Fjord, Kystnord, som vi hellere så udviklet til et attraktivt boligområde. Vi tror, det er vigtigt, at vi i endnu højere grad er opmærksom på, at vi også skal have nogle kystnære, attraktive boligområder. Vi sætter selvfølgelig vores lid til, at det område, som vi lidt sådan har kaldt fedt 2 og 3 i tilknytning til det område, der jo allerede nu er bebygget ude omkring den gamle marineskole, som i folkemunde vel mest af alt er kendt som fedt, også adressemæssigt, kan udvides. Det er klart, at det vil også kræve, at vi bruger vores kontakter i forhold til de statslige myndigheder, men vi tror, det er vigtigt, at vi kigger på, hvordan vi kan skabe flere attraktive byggegrunde rundt i hele vores kommune. Når det så er sagt, så synes vi, at den kommuneplan, vi vedtager nu, i høj grad giver mulighed for både bolig- og erhvervsudvikling rundt i vores kommune. Og det er vigtigt, og derfor kan vi også støtte den kommuneplan, som vi behandler i dag. Og så ved jeg ikke, om vi tager en runde på Askers forslag selvstændigt,
For ellers vil jeg bare sige, at vi vil gerne bakke op omkring de ting, der handler omkring mennesker med handicap. Det flugter meget det, vi selv har foreslået tidligere. Til gengæld synes vi, at der er en række af de andre punkter, der måske nærmere egner sig til den efterfølgende proces. Men det vi sådan set vil gerne have uddybet nogle af tingene på. Vi ser måske ikke det indtænkt i en kommuneplans ramme i den detaljgrad, noget af det ligger. Tak for det. Tage Petersen, værsgo. Ja, det er klart, at VE-anlægget er jo fyldt utrolig meget i den her proces og med alle de høringssvar, vi har fået. Men jeg synes jo, at det vigtigste det er trods alt, at vi sætter de fysiske rammer for kommunens udvikling, når vi skal op på 77.000 indbyggere i 2030. Og det er så godt nok kun de overordnede rammer, vi sætter nu, men vi får nedenunder nogle diskussioner om, i Sønderborg by vil vi bygge højere, eller vil vi inddrage nogle grønne områder osv. Det får vi, når vi skal til at lave lokalplaner. Omkring VE-anlæg, Ellen har redegjort for mig, der er det, men altså, vi har jo vedtaget en procesplan i det tekniske udvalg, hvor man lægger op til at sætte sig sammen lokalt og prøve at blive enige, inden vi går videre med lokalplan og så videre. Det vi mangler, det er så at godkende principperne, og der vil vi i hvert fald gerne have, at lokale folkeafstemninger bliver et redskab i værktøjskassen. Det er ikke sikkert, det skal være, at vi skal bruge det alle steder, men vi synes, det skal være en mulighed i hvert fald. Og så, ja, Maskes forslag, jeg vil ikke gå længere ind på det, men altså nogle af dem synes jeg, at de er for detaljeret til at have i en overordnet kommuneplan, og men ellers meget sympati for dem med handicap og så videre. Det tror jeg godt, vi kan tilslutte os. Tak for det. Kirsten Bachmann. Ja, tak for ordet. Jamen, jeg er glad for, at vi er sammen med noget hertil, fordi kommuneplanen er et vigtigt redskab. Og det, vi vedtager nu, det gør, at vi også når i den her indeværende byrådsperiode også at få i gang sat nogle af de her ting, som vi har besluttet os i, at kommuneplanen skal indebære. Der er flere tværgående områder, sådan overordnet, som vi slet ikke har berørt, men jeg er rigtig glad for også, at vi har taget højde for, at vi skal kigge på arkitekturen i byen, i kommunen. Fordi at det skal danne et fundament for, både når vi skal bygge nyt, og når vi skal bevare gammelt. Det bliver ærligt lagt vægt på arkitekturen, hvilket er vigtigt for Sønderborg, fordi kulturarven er stor, og det er vigtigt at bevare området. De senere år har vi måttet skære ned på arkitekturens dag, for eksempel, som gør, at vi har fokus på det her område. Og ved at lægge vægt på området, så tænker jeg, at vi sammen med Foreningen for By og Miljø kan måske få indført arkitektens dag igen. Om ikke andet, så i hvert fald, at vi på en anden måde kan holde fokus på det. Den gode arkitektur har potentiale for bevaring af kulturmiljøet og udvikling af boligområder, vækst, beskæftigelse og turisme. Den bidrager til at gøre området mere attraktivt og tiltrækkende, hvilket har stor betydning for vores bosætning og for at tiltrække og fastholde borgere og også virksomheder. Vi skal dog også ture at indpasse moderne boligområder i gamle områder. Men arkitekturen indeholder også spændende udrum. Det er område, vi også skal have fokus på. Vi skal sørge for at binde områderne sammen med grønne korridorer og spændende arealer, som opfordrer til leg, aktivitet og kreativitet for alle aldre. Vi skal for eksempel til at bygge op til 500 nye ungdoms- og kollegieboliger, og her skal der sørges for, at vi skaber et godt udemiljø også til dem, tæt på deres liv. Så gennem arkitekturen sikrer vi en spændende kommune, hvor både gammelt og nyt mødes. Så har vi snakket rigtig meget om VE-anlæg, og det har også været en stor diskussion. Og jeg tænker, at der er ikke få af os, der har været ude også at tale med dem, der er berørt af det. Og fremtiden betyder, at vi politisk fortsat skal forholde os til den grønne omstilling. Og vi alle har et ansvar heri. Og vi er også der enige om, at alle selv kan bestemme, i hvilken grad man bidrager hertil, når man er i sine egne rammer. I det 14 områder er udlagt til perspektivområder, betyder det, at VE-anlæg opføres, alt efter hvilke projekter, der bliver sendt ind. At opføre VE-anlæg kræver stort respekt for lokalbefolkningens inddragelse, fordi det er her mange flere borgere, der i fællesskab skal lykkes med den gode løsning inden for den grønne omstilling. Der er mange muligheder, men også bekymringer, som flere af jer har gjort opmærksom på, og jeg har også i dag. Og jeg tænker også, det er nogle af de opmærksomheder, vi også har taget med. Så tak for jeres input. I de samtaler, vi i Slesvigs Parti har haft med jer,
er der borgere, som kan se fordelen i VE-anlæg, og dem, der ikke kan. En af de andre tværgående områder, vi har, det er indhold og medborgerskab. For at sikre en god proces, så har vi allerede, som sagde, også har nævnt, lavet godkendt en procesplan. Og vi skal selvfølgelig kigge på, under hvilke præmisser skal det her så udføres. Fordi procesplanen netop også tager afsæt i, at dialogen ude i lokalområderne er det, der er vigtigt for os. Så vi har et fælles afsæt, men også et ansvar i at skabe udvikling af VE-anlæg i nærområdet. Det skal skabe værdi, som de fleste lokale samfund kan se sig i. Og vi kommer ikke udenom what's in it for me, for at komme ud af holdningen, gerne hos naboen, men ikke i min baghave. Det politiske afsæt må være at skabe rammerne for VE-udvikling, men borgerne er ansvarlige for indholdet. Lad os i fællesskab bidrage og finde de gode løsninger. Derudover så den grønne omstilling starter også i forhold til vores infrastruktur. Jeg tænker, vi har stadigvæk, og det ligger meget op til, der er stadigvæk ønske om og plan om, at vi får droppet bil nummer to, at det stadigvæk er noget, som vi skal arbejde for i forhold til den tidligere mobilitetsforening. Og kommuneplanen skal bruges til at have fokus på den kollektive trafik, hvor vi bliver forpligtet til at udbedre vores nuværende tilbud og viden herom. Men vi skal også se ind i, hvordan det skal forbedres. Kollektiv trafik handler om meget andet end busser. Vi skal skabe de rette betingelser for, at man kan komme let til og fra destinationerne ved at anvende tilbudene som flexture og plusture. Derudover så skal vi også se ind i, hvis det er sådan, at folk de ønsker at droppe bil nummer to, så skal det også være ønskeligt, at man opstiller for eksempel bedre parkeringsforhold. Og vi skal også skabe parkeringsforhold, hvis folk de dropper bil nummer to til fordel for, at de køber to elcykler. Så skal vi også sørge for, at der er ordentlige parkeringsforhold for elcyklerne. For det har vi ikke på nuværende tidspunkt, specielt ikke for vores ladcykler. Så i kommuneplanen forpligter vi os også til at holde fokus på parkering omkring skolerne. Så jeg har sagt, at vi kan sagtens tilslutte os, men der er også på nuværende tidspunkt, at vi faktisk har fokus på det i forhold til vores parkeringskommission, der er blevet vedtaget. Men der er faktisk også lavet undersøgelser både ude i Nørreskov og Almandsskolen, hvor man netop har kigget på de trafikale forhold. Og de skal omsættes, og der skal arbejdes med dem i 24. Så det kan vi sagtens tilslutte os. Derudover, så i forhold til de ændringsforslag, Asger er kommet med, så kan vi også sagtens tilskudde os, at der skal stå, at det er mennesker med handicap. Og det er dejligt, at du sætter fokus på, at vi netop har mere fokus på vores mennesker med handicap. Og jeg tænker også, det stærke handicap, og de stærke handicaporganisationer, dem vi har i Sønderborg, de vil sætte stor pris på det her. Fordi når det er noget, de gør, det er, at de roser Sønderborg for at være en rigtig god kommune for mennesker med handicap. Og det er også en af grundene til, at vi har vores tilgængelighedsgruppe, som netop sætter fokus på, at de hele tiden bliver inddraget, sådan så der netop er adgang til offentlige bygninger, når veje skal anlægges. De bliver meget inddraget, og de kunne også i langt højere grad inddrages. Så det er godt, du har fokus på det og gør os opmærksom på det. Tak. Ja, tak. Så er det Ingrid Johansen. Det er et vigtigt arbejdsredskab både for vores borgere og for administrationen, som beskriver, hvordan vi skal udvikle kommunen hen over de næste 12 år. I Venstre har vi lyttet til borgerne rundt i hele kommunen. Set fra Krosten er jeg meget tilfreds med, at området på Vumhusvej, Trappen Alner, ændres fra erhverv til bolig. Det er vigtigt for, at vi er med til at sikre bosætningen og nå de 77.000 borgere i kommunen. I Venstre er vi også tilfredse med, at der på arealet ved den gamle politikrund i Gråsten bliver mulighed for at opføre dagligvarerbutik og boliger. Det er et skridt i den rigtige retning. Tak. Tak for det. Så er det Christel Leindækker. Ja, tak for det. Nu har I jo snakket nok her fra Slesparti, men jeg har lige et input alligevel. Med kommunplanen holder vi fortsat fokus på udvikling. I områder uden for Sønderborg
således at der for eksempel er flere boliger udlagt i Broager. Og det glæder os selvfølgelig rigtig meget, fordi i Broager har vi et stort behov for at kunne sikre vores fødekæde til den lokale skole og vores lokalområde. Og det er også meget vigtigt for os, at vi kan imødese alle de ældre mennesker, der egentlig gerne vil blive i lokalområdet, men har mulighed for måske at kunne få en lejlighed eller noget, man kunne bygge noget i nogle områder. Plus at vi har mulighed måske for at få flere unge familier, som egentlig gerne vil bo i Broager, men vi har bare ikke hus, og vi har ingen grund til at tilbyde dem, der er attraktive nok. Så for os er det rigtig dejligt, at det går fremad. Så er det selvfølgelig mange, der gerne vil lokale bygge her, der egentlig godt kunne tænke sig at investere i området. Men og her er det sådan set, at jeg håber på, at vi kan fremme, eller i hvert fald til gode se os i Broager også, at man bygger modner de grunde, der er blevet udlagt til bygning, at vi ikke kommer sidst i køen. Så i Augustenborg, der har vel man også udvikling, og det er rigtig dejligt at se, at man også endelig lægger op til en udvidelse i området omkring plejecentret. Og her ser vi selvfølgelig gerne, at det bliver lavet en lokalplan, der både indeholder ældrevenlige boliger, men også almene boliger. Men det er her i Hertugens Augustenborg, og herfra affødte arbejdspladser, skal vi også skaffe nye områder til boliger. Tak. Tak for det. Så er det Erik Krog. Tak for ordet. Ligesom Christel er inde på, at Broager er en af områdebyerne, kan vi sige, at historien fortæller, at det er første gang siden 2012, der er kommet nye boligarealer og perspektivområder i Broager Kommune, eller Gamle Kommune. Det har været efterspurgt i mange år, men der har ikke været politisk vilje til at gøre, kigge på boligudviklingen. Det skyldes blandt andet borgerinddragelse, borgermøder, og at Broager Udviklingsforum har presset på, samt at der er kommet politisk opmærksomhed på den ubalance i byudviklingen, der har været. Vi er på rette vej, og det er fint. Vi har fokus på tilflytning jævnfør byrådets vision. Det er også vigtigt, at der bliver åbnet op for boligbyggeri i områdebyer, hvor der i forvejen ikke ligger byggegrunde og områder til bebyggelse. Går by- og boligudviklingen stå i Broager, vil det stille og roligt medføre en afvikling af byen. Derfor er det vigtigt, at vi er kommet med i den område. Når vi så er kommet så langt, sagde Christel også, så er det vigtigt, at de områder, hvor vi kan bygge på, bliver taget i gang så hurtigt som muligt. Sker det først om et år, to eller tre, så er afgangen fra byen sket, i og med, at der allerede nu er akut mangel på huse, mindre huse, lejligheder, når parcelhuset bliver for stort, og man gerne vil blive boende i Broager. Jeg starter med at glæde mig, men jeg er også lidt bekymret, og at man i kommuneplanarbejdet ikke har taget højde for, at vi har private aktører og investorer, som har budt ind med boligprojekter. Vi er godt, det kom lidt senere ind i selve høringen, så det har ikke været så lige til. Men vi skal ligesom være opmærksom på, at dem, der byder ind som private aktører, byder både ind med investeringer og jord, og er ikke en omkostning for kommunen. Jeg ved godt, det vil kræve et nyt rammeområde til disse projekter. Det kræver selvfølgelig en ny miljøvurdering og en fornyet høring, og til slut at ende med en kommuneplans tillæg. Men det kunne gavne byen, og vi kunne komme noget før i gang, der har stået i stille i de der 10-12 år. Det kræver også politisk vilje til det at arbejde videre med disse projekter, så jeg håber, byrådet vil se positivt på det, når vi kommer længere ind i det nye år. Tak for ordet. Ja, tak. Så blev det Stefan Lydahl. Yes, tak for det. Jamen, det er jo svært, hvor man skal starte. Jeg tror, jeg vil starte ved Askers forslag. Jeg vil rigtig gerne tilslutte mig forslaget om, at vi arbejder med FN's handicapkonventions artikel 19, når vi byudvikler. Det synes jeg egentlig er et rigtig godt og meget sympatisk forslag. Som Kirsten siger, så har vi i Handicaprådet allerede nedsat en tilgængelighedsgruppe, fordi vi rigtig gerne vil have fokus på området. Det er noget, vi kan blive bedre til. Og hvor kan man starte henne? Jamen, man kan starte med der, hvor man byudvikler, og det var jo et rigtig godt sted. Så skal man ikke løse alle problemerne, efter man har skabt dem, hvis man har tænkt dem ind på forhånd.
Så det synes jeg faktisk er en rigtig god idé, at vi, at vi får skrevet det ind og arbejder med det fremadrettet. Ja. Så til kommuneplanen. Den er jo på 2.500 sider, og der er rigtig meget læsning. Jeg synes overordnet set, så er det jo en god plan. Heldigvis så behøves man ikke at læse alle 2.500 sider, fordi mange af dem, de var der jo også for 4 år siden, og før det, og før det, og før det. Så man skal i virkeligheden mest forholde sig til ændringerne. Til planen, det gør det dog trods alt lidt nemmere, selvom der også er en del af dem. Og så også med ændringsforslag hen ad vejen, så bliver det lige pludselig komplekst alligevel. Men jeg synes, der er rigtig mange gode elementer af de nye dele i kommuneplanen. Også med nye boligområder. Det er jo noget af det, vi har diskuteret rigtig meget i økonomiudvalget. At vi gerne vil boligudvikle, og vi gerne vil have attraktive byggegrunde i hele kommunen. Og vi har så diskuteret rigtig meget, hvad er definitionen på en attraktiv byggegrund. Nogle de vil gerne have udsigt, nogle de vil gerne have store parceller. Det er jo meget forskelligt. Nogle de vil gerne have landlig idyl. Jeg synes, vi prøver sådan lidt at imødekomme det hele. Det er ikke alle byggegrunde, som i min optik er lige attraktive. Det er de måske i andres optik. Og på den måde, så er der jo lidt på alle hylder. Ja, det der har fyldt rigtig meget er, som også er nævnt, det er jo VE-delen. Og vi skilte den jo ud for at have en separat diskussion omkring VE, så det hele ikke kom til at handle om vindmøller og solceller, men at vi ligesom kunne skille de to ting fra hinanden. Og ja, konklusionen på det bliver jo sådan set, at vi laver alle de her perspektivområder. Og jeg synes egentlig, det gode ved, at vi landede den på den måde med perspektivområder, det er jo, at ja, vi peger på nogle steder, hvor der på sigt kan ske udvikling, men vi siger samtidig ikke, at vi er klar til at gå i gang i morgen. For at man kan komme i gang, så skal det jo skrives ind som og lægges ind i kommuneplanen som et rigtigt område til eksempelvis vindmøller eller solceller. Og det vil jo sige, at det vil jo så kræve, at vi laver et tillæg. Og så er vi jo lige vidt, som hvis vi havde fjernet det. Nu er der jo blot peget på nogle områder, hvor man har en idé om, at her ville være bedre egnet end andre områder i kommunen, så også udviklere har mulighed for at kigge på, hvor giver det så mening at sætte eksempelvis solceller op i Sønderborg Kommune. Men man skal jo stadigvæk komme og bede om lov. Der er ikke nogen åben dør-ordning, hvor man bare kan komme ind i Sønderborg og sige, at jeg vil gerne sætte solceller op på den her mark. Det kræver stadigvæk en ramme. Det er kun perspektivområder, vi peger på her. Og der er jo nogle principper, som skal godkendes for, hvorfor eller hvornår vi så giver tilladelse til VE. Og vi havde jo et udkast til de her principper på økonomiudvalgets dagsorden sidste gang. Jeg synes, det er ærgerligt, at vi ikke har nået at få dem færdiggjort til i dag, fordi jeg synes faktisk, at hele ideen bag principperne, det er vel, at de skal være med til at skabe tryghed, også til jer, som sidder op på tilskuerpladserne. Fordi en del af de bærende principper, i hvert fald i det udkast, der blev oplagt eller fremlagt for os politikere, det var jo punkt nummer 4, hvor der står, opstilling af VE-anlæg sker kun, hvis der er tilstrækkelig lokal opbakning. Og for mig så er det jo egentlig ret klart, hvis der er tilstrækkelig opbakning, og kun hvis der er tilstrækkelig opbakning. Vi har så dog behov for at kigge hinanden i øjnene og finde ud af ordet tilstrækkelig. Hvad betyder det? Er det, at lodsejeren er med på den? Er det tilstrækkeligt? Eller skal naboerne også være med på den? Og i så fald, hvor langt ud skal vi spørge? Det er nogle af de ting, vi har behov for at komme i mål med, før vi kan godkende det udkast til principper. Og det er jo så desværre derfor, at det ikke er med i dag. Men jeg synes bare, at det skylder lidt at blive italesat her i samme ombæring, når nu vi udlægger perspektivområder, at vi også barsler med de her principper for, hvornår vi kan og vil godkende
udlæg af VE-områder. Fordi noget af det, som nogle af os partier i hvert fald ønsker, det er jo også, at man i den proces kan kigge til nogle af de andre kommuner, som jo har eksperimenteret med lokale folkeafstemninger. Og det er jo et af de kort, man kan trække, når man skal finde ud af, om der er tilstrækkelig opbakning. Men før vi når dertil, så er vi lige nødt til at finde definitionen på tilstrækkelig, en fælles forståelse for det ord i hvert fald. Men jeg synes, det kunne være rigtig interessant, præcis i de her sager, hvor det jo netop har stor lokal betydning, der kunne det være et godt sted at bruge lokale folkeafstemninger som et værktøj. Men det er jo vigtigt at sige, at i sidste ende så er beslutningen jo vores. Vi kan ikke løbe fra vores ansvar, bare fordi vi laver en lokal folkeafstemning. Så er det jo trods alt os 31 byrådsmedlemmer, som er valgt for en 4-årig periode, til os at tage ansvar for et eller andet. Og det er jo den her slags beslutninger, som vi skal stå på mål for. Dermed ikke sagt, at der skal være enighed om alting, men der skal dog som minimum hver gang være 16 byrådsmedlemmer, som synes, det er en rigtig god idé at gøre det her. Men jeg glæder mig til, at vi får arbejdet videre med de her principper, og de kommer til foråret. Jeg tør ikke sætte en måned på, men de kommer i starten af 2024, og det synes jeg faktisk er vigtigt. Så ja. Jeg har jeg vil tillade mig at være så fræk at stille et spørgsmål, fordi der er altså noget, jeg ikke forstår. Og Ellen, det er så et spørgsmål til dig. Jeg forstår ikke helt, at Venstre stiller forslag om, at Avnbølysten skal tages ud af kommuneplanen som et perspektivområde, fordi man ikke ønsker at udvikle VE der. Samtidig så siger man, at man vil gerne lige give det en ekstra omgang, og så fintune det her projekt, der ligger, så det kan komme i retning af et andet projekt, der godt kan laves. Og så er vi villige til at lave et kommuneplanstillæg. Det var lidt sådan, jeg forstod det, som der blev sagt. Så det har jeg bare lige behov for at altså, få helt skåret ud i pap, at det, når Venstre har stemt, som de har gjort, stillet ændringsforslag om, at det blev taget ud i økonomiudvalget, og i øvrigt også, da I skulle godkende VE-projekterne måneden forinden. Var det så, fordi at man er fuldstændig imod, og at der overhovedet ikke kan komme på tale noget VE i Avnbølysten, eller er man åben over for, at det rigtige projekt stadigvæk godt kan gennemføres? Fordi det er jo det, som man kan med et perspektivområde. Det er jo netop, man kan forholde sig til projektet, inden man går i gang med kommuneplans tillæg og tilpasser og skaber rammerne. Ja, tak for det. Så blev det Ditte Lauritsen. Tak for det. Og tak for en god og en lang kommuneplanproces. Den startede jo faktisk allerede for et år siden med et temamøde for hele byrådet. Og siden da har der været arbejdet intenst med den, med det her diger værk, vi sidder med nu. Der har været redegjort for processen, og der har været holdt rigtig mange og rigtig lange møder i økonomiudvalget. I Socialdemokratiet der har vi haft som mål at fortsætte den udvikling af hele vores kommune, som har været kendetegnende i de forgangne byrådsperioder. Vi er mange partier med mange ambitioner for vores kommune, så derfor også en stor tak til dig, Sille, og til din forvaltning for meget stor tålmodighed og ihærdigt arbejde for at imødekomme, synes jeg, rigtig, rigtig mange af de ting, vi hver især har bragt frem. Også tak til de mange borgere, som har budt ind og bidraget både med projekter til kommuneplanen og med høringssvar. Det er ret interessant at være med til sin anden kommuneplanproces og se, hvordan ting kan forandre sig. For eksempel i Broager, der husker jeg, at vi ved sidste kommuneplan, der udtog vi det areal, som vi nu sætter ind igen. Fordi der var der et ønske fra lokalområdet om at udlægge det areal, som vi nu tager ud igen til fordel for det, vi sætter ind igen. Så jeg oplever ikke helt, at der ikke har været vilje til udvikling i Broager, ja. Men jeg håber, at denne her gang, så har vi ramt helt rigtigt på arealet, og at der også kommer boliger på det.
For vi har været begrænset i forhold til udlæg af nye erhvervs- og boligområder, fordi de arealer, vi må udlægge, holdt op imod det forventede behov i vores kommune, i stor grad allerede er fyldt ud. Derfor har vi også måttet fjerne nogle områder, som vi vurderer mindre attraktive for at udlægge andre. Vi er også begrænset af, at vi har en meget stor mængde kystareal, som er underlagt en lang række begrænsninger. Det har økonomiudvalget tærsket meget længe rundt i, for vi har alle sammen ønske om at tilbyde attraktive og kystnære boligområder, men det er rigtig, rigtig svært. Derfor har Socialdemokratiet været en del af at fremføre det forslag om at satse på at få en dispensation på fedet, frem for at udfordre rammerne rigtig, rigtig mange steder i vores kommune, og så risikere at få ingenting igennem. For os har det været rigtig vigtigt, at vi skaber kontinuitet i vores udvikling, og at vores beslutninger hænger sammen med vores fælles ambitioner og med den visionsplan, vi alle sammen har vedtaget. En del af den plan, det er vores lufthavn. Og den er vi stort set, Asger, enige om, at vi vil udbygge og udvide. Som Ellen siger, så har Venstre fremsat et ændringsforslag om at udlægge et areal tæt på lufthavnen til perspektivareal for boliger frem for erhverv. Det er rigtigt, det har vi andre stemt imod, fordi det har I fremsat til trods for, at vores forvaltning igen og igen i den her proces har gjort os opmærksom på, at det bringer vores udvidelsesplaner for lufthavnen i fare. Det var der så ikke helt enighed i udvalget om at stole helt på, og derfor så blev der indhentet en uvildig miljøvurdering. I konklusionen på den, der står der, Sønderborg Kommunes kommuneplanlægning af de udpegede boligområder vil give begrænsninger for lufthavnens fremtidige udvidelsesmuligheder, mens kommuneplanlægning af erhvervsområder samme steder ikke vil give de samme begrænsninger. Og det er baggrunden for, at vi i hvert fald har stemt imod at udlægge arealet til boliger, for vi mener ikke, at det er fornuftigt at bringe lufthavnens udviklingspotentiale i fare. Det mener vi er at gå imod den visionsplan, vi har vedtaget, og de ambitioner, vi har. I forhold til VE-anlæg, der er der sagt meget, og jeg kan tilslutte mig rigtig meget af det. Vi er optaget af, at vi får udarbejdet nogle retningslinjer for opstilling af VE-anlæg, som tilgodeser lokalområder og fordrer dialogen med lokalområdet allerede inden en ansøgning om lokalplanlægning til VE. Vi har bakket op om forslaget om at udlægge alle 14 områder til perspektivarealer. Og jeg synes, du siger det ret fint i aften, Ellen. Du sagde, man vil nemt kunne få et VE-projekt til at vokse op nedefra i Amgeløsten, hvor man så nemt vil kunne løse det med et kommunetillæg, præcis som vi gør i de øvrige arealer, vi udlægger. Det skrev jeg ned, mens du sagde det. Og jeg er helt enig. Det er nemlig fuldstændig det samme, vi gør ved at udlægge til perspektivarealer. Så når vi godkender de 14 arealer, så lad mig tillade mig at citere dig en gang til, Ellen. Vi sender alle 14 arealer tilbage til arbejdsrummet, og så skal de fremlægges til en lokalplanproces, når der har været en proces med lokalområdet. Det bakker vi op om. Det synes vi er den rigtige måde at gøre det her på. Vi kan bakke op om Askers forslag. Vi synes, de er sympatiske, og vi synes, at de er gode at få indarbejdet, og vi kan sådan set bakke op om dem alle sammen. Tak for det. Erik Lorentzen. Ja, tak. Den her kommuneplan, som vi skal vedtage her i dag, den er jo som helhed bredt dækkende for hele kommunen. Men ofte så kan jeg jo høre, at sognerådspolitik, den stadigvæk er aktuel, selv efter næsten 20 år som stor kommune. Så den vogn, den vil jeg undtagelsesvis hoppe med over her i aften og hæfte mig ved, at der i kommuneplanen er udlået et område i Brage Øst som et nyt boligområde. Det afspejler helt det ønske, at borgere de kom med et borgermøde for et par år siden. Et område, hvor der kan etableres et blandet udbud af boligtyper. Det er dog stadigvæk fra, at det blev løjet ud nu som et boligområde, til at man kan begynde at bygge et stykke vej. Der er nogle ting, der skal undersøges, så det blev jo ikke bygget lige de første par måneder, eller halvår, eller hvornår det nu kan blive. Den boligtyp, der især efterspørges i Brage, det er mindre boliger, som man som borger i Brage kan flytte i en mere overskuelig bolig, uden at skulle flytte ud af et lokalområde.
Og dermed samtidig så frigør man jo eksisterende parcelhus til ny familie og selvfølgelig gerne børnefamilie. Jeg kan også hæfte mig ved, at der i høringssvar er et forslag om 20 mindre rækkehus, som en lokal håndværker ønsker at etablere på et stykke jord, som han selv ejer, og som ligger lige op til et eksisterende boligområde. Lige netop den boligtype, som vi har så hårdt brug for i Bragerby. Desværre så kan det projekt ikke nå at komme med i kommuneplan, da det vil kræve en ny miljøvurdering og en fornyet høring, som så vil forsinke godkendelse i dag med yderligere et halvt år. Vi har ikke investorer i Brager af den kalibe, som dem, der investerer i Sønderborg By eller Nordals for den sags skyld. Men vi har en lokal håndværker, der ønsker at bidrage med de boliger, der i den grad savnes i vores lokalområde. Og det bør vi støtte op om. Derfor vil jeg, hvad kan jeg høre, at der er flere, der har søgt, anmodet byrådet og især Teknik, By og Boligudvalg om at se positivt på et kommuneplanstillæg, der omfatter netop dette boligprojekt, bestående af mindre rækkehus. Og gerne hurtigst muligt, så vi kan fastholde borgere i Brage og samtidig frigøre de eksisterende parcelhus. Og ikke mindst give investoren tro på, at et projekt det kan realiseres og inden for en overskuelig fremtid. Tak for det. Tak for det. Så er det Niels Ole Bensen. Ja, tak. Jamen Erik, det var da ikke så dårligt, selvom det var sognerådets politik. Jeg synes, det er godt, man kan være lokal, og det er da også en forventning om ud fra de lokale. Nej, jeg vil sige noget helt andet. Nu er der blevet snakket meget om, med stor begejstring om alle de der nye boligplaner og udlægninger, vi laver. Men jeg vil pege på en lille ting på side 69 i indstillingen her. Det er om afsnittet omkring fleksboliger og bopladspligt. Fordi der er ingen tvivl om, at det, der bliver lagt op til nu, at vi åbner for mere, for muligheden for flere fleksboliger ude i de små byer, det tror jeg er en god sag. Det tror jeg er godt. Men jeg synes også, at når vi gør det, så forpligter det også byrådet her til at være mere opmærksom på, hvad kommer der til at stå tomt derude. Det kræver noget mere tilsyn for vores side, og jeg mener faktisk, at vi her kommunalt burde lave en meget aktiv indsats over for de boliger, der allerede i dag står tomme derude i de små byer. De er ofte forfalden, der er ofte rode, og nogle af dem er sundhedsfarlige og så videre. Så jeg vil opfordre til, at vi også får lavet et politisk handleplan og nogle retningslinjer, hvor vi kan hjælpe de små byer derude med at få gjort noget ved de der boliger, eventuelt revne dem ned, hvis det er nødvendigt. Så det skal være mit beskedne input her til kommuneplanen. Og så vil jeg sige, at jeg er også helt med på Askers ændringsforslag, men vi har brugt, jeg ved ikke hvor mange aftener, på at drøfte de her. Og så alligevel kommer der ændringsforslag 2 minutter før, vi skal vedtage. Vi burde måske have været mere vågent noget før og få det med tidligere. Men der er sympati for dine forslag. Tak. Ja, tak. Så er det Ellen Tran Nørby. Tak for det. Jeg tror, jeg vil starte i forhold til Askers forslag, hvor der jo blandt andet er et ændringsforslag, som vil begrænse byggefeltet i Nordborg ret betydeligt, efter vi sådan set har kigget på lige præcis, hvordan vi kunne skabe flere grunde i Nordborg. Det kan vi ikke støtte, men jeg kan forstå, at Socialdemokratiet kan støtte det. Det har vi en klar bekymring i forhold til. Det betyder ikke, at vi synes, der skal bygges helt ned til søbredden, men vi synes sådan set, at det er nogle af de diskussioner, der hører til et andet sted end i en kommuneplan, så medmindre det lige pludselig ikke indgår i den her liste, fordi det er i hvert fald det sidste, vi har fået cirkuleret, så er vi i hvert fald ikke indstillet på det ændringsforslag. Til gengæld kan vi som sagt støtte de tre ændringsforslag, der handler om mennesker med handicap,
som vi sådan set synes principielt er rigtig, rigtig vigtigt ind i forhold til det. Og det er jo dejligt, hvis der allerede nu er konsensus om, at der skal laves et kommuneplanstillæg i relation til broager. Agnbølysten. Nu tager jeg en artikel tilbage fra 2013. Det er fra borgmesterkandidat Erik Lauritsen, Socialdemokratiet, som skriver: onsdag stemte vi i byrådet om, hvorvidt der skal startes miljøgodkendelsessager op for to vindmølleprojekter i Agnbøl og i Blans. Og jeg tror ikke, jeg behøver at sige, at dengang trak Socialdemokratiet stikket på hele den VE-plan, der var til diskussion. Når jeg formulerede mig, som jeg gjorde, så er det jo fordi, vi kommer ikke til at sidde her og forholde os til, hvilke VE-projekter kunne man få lokal opbakning til i Agnbølysten, i Broager eller alle mulige andre steder rundt i vores kommune i løbet af de næste, lad os sige, 10 år. Vi har sådan set sagt klart og tydeligt, at det vindmølleprojekt og den modstand, der har været konkret på baggrund af den høring, der har været i gang, det synes vi sender et klart signal om, at der ikke er en lokal opbakning. Og hvis man skal være tro mod de principper, som vi i hvert fald synes, der skal gælde for vores vedvarende energiprojekter, så skal der være lokal opbakning. Når vi siger, som vi gør, så er det jo fordi, vi tager sådan set ikke tilling til, om man lokalt i fællesskab ved arbejdsbordet kunne finde et projekt, man kunne nå til fælles enighed om. Det ved vi sådan set ikke. Og derfor siger vi klart og tydeligt, at vi synes, man skal pille det ud nu. Fordi der er ikke lokal opbakning til det til den diskussion, der er. Og vi synes sådan set, at man skal lade være med at trække vedvarende energiprojekter ned over hovedet på folk. Vi synes sådan set, at man netop skal sikre, at det bliver lokalt forankret. Og det er derfor, jeg ikke står og siger, at vi for tid og evighed vil stemme imod alt, hvad der ligger. Det kommer der an på, om både de flinke mennesker, der har været på tilhørpladserne, ikke bare i dag, men mange gange, sammen med resten af lokalområdet, kommer til os og siger, ved du hvad, nu har vi faktisk fundet et projekt, som både er godt for den grønne omstilling, og som vi lokalt tror på, så vil vi da ikke have taget stilling til det på forhånd. Men der, hvor diskussionen er på nuværende tidspunkt, på baggrund af de høringer, der har været, og hvor vi godt ved, at der er sket en lille ændring, hvor der ikke længere står vindmøller, men hvor der står VE, det synes vi sådan set ikke godt gør, at man har fået den forankring omkring projektet, der skal være. Så derfor de formuleringer, som jeg har brugt, ikke bare i dag, men også i pressen tidligere på det. Og så er det fuldstændig rigtigt, at vi synes, at det område, man har ude ved Augustenborg Fjord, det skulle udlægges til boliger. Ikke for at begrænse lufthavnen, fordi der er jo forskellige dele af det her område. Noget af det ligger inden for en linje, der i forhold til støjzoner er inden for en bekymringslinje. Andet af det ligger ikke inden for den linje. Meget af det område, det ligger sådan set længere væk fra lufthavnen, end store dele af Kær Landsby gør i dag. Og vi har sagt klart og tydeligt, at vi synes ikke, at udgangspunktet skal være, at man slet ikke kan se udviklingen på Kær Halvøen. Det synes vi sådan set, at man skal kigge positivt ind på, også i forhold til, hvordan landsbysamfundet i Kær og de områder, der er derude, kan udvikle sig. Men det vi har forholdt os til, og nu citerer jeg for det bilag, som forvaltningen har lagt op til økonomiudvalget tilbage i oktober, som jo netop er grundlaget for, hvorfor det ikke længere er en kommuneplansramme, som på baggrund af, at Plan- og Landdistriktsstyrelsen jo meddelte kommunen, citat, man mangler en særlig planlægningsmæssig begrundelse for den kystnære placering som redegørelse for behovet for at øge erhvervsarealet. Og der anbefalede forvaltningen jo så, at det udgik og blev lagt ind som perspektivområde. Og det, at det er et perspektivområde, gør så også, at man ikke længere behøver at definere det snæver til enten at være bolig eller erhverv. Og derfor havde vi det ønske, at man sådan set kiggede mere på, hvordan kan det her område være med til at løfte hele vores område. Ikke på bekostning af vores lufthavn, men for at sikre den byudvikling, der skal til på vores område. Så ja, det er derfor, vi har foreslået, som vi har, fordi vi tror sådan set, at det med tæt bynærhed kunne være et attraktivt område også at tænke fremtidig boligudvikling på. Tak for det. Tage Petersen. Ja, det var lige til Erik Lorentzen. Det er jo nok alle de øvrige sovnrådspolitikere, ikke? Og heller ikke at være en del af en lokal mafia, bare mig selv med i den, jo, ikke? Men som tog mellem mig teknik,
bygge- og boligudvalg, så vil jeg selvfølgelig også gerne se med milde øjne på, hvad der kommer fra borgerejer. Men altså, det er jo ikke kun borgerejer. Vi skal gerne sikre en kommune i balance, hvor det er liv ude i alle vores områder. Jeg tror, den der problematik med, at vi skal have gang i rotationen, den kan du også finde i Uderup eller Augustenborg eller andre steder. Så nævnt den solo, det med fleksboliger, og det skal vi selvfølgelig også opspore, men den vender jo lidt begge veje. Jeg hører jo også folk hos Syrals, for eksempel, det siger, at vi er alt for mange fleksboliger, som bliver beboet af tyskere, som kun kommer i ferie, for eksempel, og husene står tom resten af tiden, ikke? Så ja, den kan vende både frem og tilbage. Tak, så er det Bo Kleis Christensen. Ja, tak for ord. Lad mig starte med at rose forvaltningen stort. For jeres utrættelige arbejde mange sene aftener med os politikere og jeres hårdslid med at få en fuldt funktionsdygtig kommuneplan skruet sammen. Det har ikke været uden forhindringer undervejs, når ministeriet i København sætter en kæp i hjulet på vores lokale udvikling. Og det har ikke været lige nemt for forvaltningen at skulle tilfredsstille os byrådspolitikere samtidig med. Visioner for hele Sønderborg Kommune har det ikke skortet på fra politisk hold. Vi politikere, vi vil gerne udnytte rammerne fuldt ud. Og meget gerne en hel del mere. Vi vil have masser af boliger ved vandkanten, og vi vil have industriområder spredt bredt over hele kommunen. Men det er sådan med en ønskeseddel, som også den her til jul. Ikke alle ønsker går i opfyldelse, og således ej heller i den her kommuneplan. Jeg ønskede mig eksempelvis større erhvervsområder i Nordborg og i Gråsten. Flere og mere spredte boliger med havudsigt, ligesom jeg mener, at VE-områderne er skudt helt ved siden af videnskaben. Men når det er sagt, mener jeg stadig, det er en rigtig god og visionær kommuneplan. Vi i samarbejde, politikere og forvaltning imellem, har fået skruet sammen gennem det sidste års tid, vi har arbejdet med den. Kulminationen står vi med i dag, hvor vi skal godkende eller afslå den kommuneplan, som er lagt frem. En lille sag på omkring 2.500 sider. Det er ingen hemmelighed, jeg vil nærmest en forventning, at jeg og Nye Borgerlige står for en anden energiplanlægning og energiinfrastruktur, end den, som er lagt frem i denne kommuneplan for Sønderborg Kommune i årene 23-35. Vi ønsker ikke flere solcelleørkner og vindeventyr på land. Nej, tværtimod ønsker vi vindmøllerne så langt ud på havet som overhovedet muligt, hvor de også er mest effektive, så fremt vi ikke kan undgå dem. Solceller og vindmøller er og bliver variable energikilder og bevares. De er et fint og sødt tilskud til energiproduktionen, så længe solen skinner og vinden blæser. Men disse variable energikilder kan aldrig nogensinde blive til stabil ryggrad i energiforsyningen i en verden med et næsten eksponentielt stigende energibehov. Vi skal kigge til andre energiformer, og der er ingen vej udenom. Vi skal udnytte de ressourcer, vi har. Men vi har desværre ikke bjerge i Danmark til at fostre vandkraft. Vandkraft, som er en af de grønneste og reneste former for energiproduktion, og som jeg gerne så masser af udnyttelse af, så frem vi kunne. Men lige efter vandkraft på den grønne skala, ligger faktisk kernekraft, som de fleste af jer stadig ikke vil sætte jer ind i det I offer for Danmarks historiens mest effektive reklamekampagne, Nej til Atomkraft, fra årene 84-87. Jeg har råbt op om kernekraft siden 2016, hvor jeg var en af de første, som turde sige det højt, og det turde jeg på baggrund af, at jeg satte mig relativt grundigt ind i teknikken bag, og de forskellige generationer af kernekraftanlæg, og de styrker og svagheder, der følger med ny teknologi på området. Og nu endelig er folkestemningen vendt til at være over 65% af befolkningen, som rent faktisk ønsker kernekraft på dansk jord. Det glæder mig meget og dybt, men jeg er lidt skuffet over, at mine byrådskolleger ikke er mere visionære og stadig hænger fast i dogmerne, som fremsat i reklamekampagnen Nej til Atomkraft tilbage i 80'erne, og derfor i dag stemmer for udlæg af mange såkaldte perspektivarealer til solcelleørkner og landbaserede vindmøller, i stedet for fremtidssikrede stabile energiformer. Det skuffer mig lidt. Kommuneplanen, som Esther indledte med at rose højt, mener jeg virkelig er et flot og meget omfattende stykke arbejde, men knasten omkring de områder, som man mener skal reserveres til såkaldt vedvarende energi, er mig naturligvis en torn i øjet. Jeg stillede forslag i økonomiudvalget om at udtage alle VE-perspektivområderne, hvorefter jeg på Nye Borgerliges vegne ville kunne stemme for kommuneplanen. Det var der desværre ikke flertal for,
og forslag blev nedstemt. Jeg stemte også for forslag om at tage Avnbøl Østen ud, men også det blev desværre nedstemt. Regeringen anbefaler, at kommunerne firdobler vores energiproduktion fra vind og sol og sætter, Gud hjælper mig, også krav om, at det skal være landbaseret vind og sol. Jeg spørger derfor mig selv, om det er intentionen at genere her og få Danmark mest muligt for at få trukket en politisk dagsorden på området godt og grundigt ned over ørerne på befolkningen. Det er den eneste årsag, jeg kan finde, for fornuftigt er det så langt fra, når man har muligheden for at sætte dem ud på havet i stedet. Men hvis man i Sønderborg Kommune realiserer blot 3 af disse 14 perspektivområder med sol eller vind, så vil vi faktisk have firdoblet vores energiproduktion i kommunen. Det er derfor ikke, fordi alle områderne bliver en realitet, men hvis man vælger de områder, hvor modstanden er størst, og hvor generne bliver størst mulige for borgerne, eksempelvis i Avnbøl Østen, så er det min forståelse hører op, og min tidligere tese om en skjult politisk dagsorden dukker op. Jeg mener, det ville jo ikke være første gang, politikerne trækker den slags ned over hovedet på befolkningen og stavnsbinder dem anno 2023. Det kan jeg dog ikke lægge mine vælgeres stemmer til. Derfor stemmer jeg i dag imod denne ellers visionære kommuneplan. Det bliver jeg nødt til, udelukkende på baggrund af de udlagte perspektivområder til VE. Resten af kommuneplanen, som jo er langt, langt størstedelen, er jeg og Nye Borgerlige stort set enige i, så kunne vi da bare stemme om de to ting særskilt. Jeg har forsøgt i processen at få dem adskilt. Desværre uden succes, og derfor bliver jeg nødt til at stemme imod i dag. Eftersom jeg har en klar forventning om, at planen stemmes igennem af det store flertal her i byrådet, ønsker jeg derfor, i henhold til styrelseslovens paragraf 20, at få en mindretalsudtalelse med i referatet, når talerunden er over. Og I er velkomne til at kopiere den udtalelse, jeg har gjort efter økonomiudvalget. Tak. Tak for det. Så er det Asger Romme Andersen. Ja, tak. Jeg vil bare lige sige et par opklarende ord omkring mit ændringsforslag. At området op ved boligområdet op ved Nordborg, hvor man kommer ind og krydser søbeskyttelseslinjen, det var rigtig nok en del af det ændringsforslag, jeg har sendt i søndags, tror jeg. Men er taget ud af den seneste version af ændringsforslaget. Jeg modtog vejledning om, at jeg allerede havde stirret hinanden meget intenst i øjnene omkring dette punkt i økonomiudvalget, så at jeg ikke kom videre med det. Hvis nogen kommer med et ændringsforslag, så om ikke at ophæve søbeskyttelseslinjen i Nordborg, så vil jeg gerne bakke op om det. Jeg vil også gerne bakke op om at bygge boliger ved Kyst Nord, hvis det betyder, at det begrænser lufthavns udviklingsmuligheder. Stefan Kleinschmidt, værsgo. Jamen, jeg vil gerne starte med at sige, at der er ingen, der vil trække noget, eller vil trække et VE-anlæg ned overhovedet på nogen. Jeg synes, det må være en misforståelse at fremlægge det på den her måde, og jeg synes også, man taler mod bedre viden, Bo. Jeg synes faktisk, at alle har sagt ret tydeligt rundt omkring det her bord, at man med de principper og præmisser, man har defineret, vil tage hensyn til de lokale bekymringer, der er for netop at sikre et lokalt ejerskab og opbakning til eventuelle projekter, der kan realiseres på de her perspektivområder. Jeg vil gerne sige tak til Ellen for dit forsøg på at svare på Stefans spørgsmål. Jeg synes ikke, jeg bliver klogere. Tværtimod, jeg er fortsat forvirret, fordi det bliver tydeligt, at I jo stadigvæk mener, at der er plads til et VE-anlæg i Avnbøl Østen, når der, og det er netop det, I har skrevet, når der opstår enighed og en positiv dialog om andre typer VE-anlæg, og der udformes en lokal model for medejerskab og økonomisk støtte til lokalområdet. Det er ikke andet end det, vi andre vil med perspektivområderne. Ikke andet. Og derfor er jeg mig lidt over, at i hvert fald jeg betragter jeres ændringsforslag som lidt omsonst, og får et politisk manøvre. Og jeg vil ikke gå så langt at sige, at man holder nogen for nar, men jeg synes,
det er lidt useriøst, når man på den ene side siger, at vi er imod et ændringsforslag, eller imod et perspektivområde, men vi vil ellers gerne bakke op om VR-anlæg, når det overholder alle de præmisser og kriterier, vi mener, man skal igennem med et perspektivområde. Men igen, tak for opbakningen i kommuneplanen i det hele taget, for selvom ændringsforslaget så ikke fik den nødvendige opbakning, så synes jeg godt, at vi kan stå sammen om netop kommuneplanen og det, at vi udpeger 14 perspektivområder så i sidste ende. Tak for det. Ja, tak. Så er det Stefan Lydahl. Altså Bo, du skal bare vide en ting. Vi er to i byrådet, som er tilhængere af atomkraft. Jeg har bare den udfordring, og det har du sådan set også, at København bakker ikke op om det, så vi kan skrive det nok så meget ind i vores kommuneplan, men vi kan ikke realisere det i Sønderborg. Og det er lige pt. Den største udfordring. Det er et nationalt forbud mod atomkraft, kernekraft i Danmark. Og derfor så kommer vi ikke videre, og derfor så er det også lidt omsonst at blande det ind i den her sammenhæng og sige, at det var en bedre løsning. Fordi ja, det er bare ikke lovligt, så det er jo ikke løsningen, i hvert fald ikke for os i Sønderborg Byråd. Ja, når det så er sagt, så er grunden til, at jeg tog ordet, det var jo egentlig, fordi jeg vil sige meget af det, som Stefan jo sådan set allerede lige har sagt, at ellen, vi siger jo det samme. Altså, vi vil det samme, og vi siger det samme. Det du siger, det er jo, at det projekt, der er på bordet nu i Avnbøl-Østen, det kan ikke opnå tilstrækkelig lokal opbakning, derfor kan det ikke realiseres. Det tror jeg sådan set, alle er enige i, deler i den opfattelse. Du siger samtidig, at kommer der et projekt, som kan opnå tilstrækkelig lokal opbakning, så vil man også kunne realisere et sådan projekt. Det er jo sådan set også det, vi siger med kommuneplanen ved at udpege et perspektivområde. Vi siger ikke, at det projekt, som er på bordet i dag, det projekt kan gennemføres om 5 år eller om 10 år. Det siger vi ikke. Det skal jo stadigvæk overholde de principper, som vi skal have på plads her i foråret, lige så snart vi træder sammen som byråd igen i 2024. Så skal de principper på plads, så vi har noget at handle ud fra. Og så er det jo de samme principper, der skal trækkes ned over alle de perspektivområder, der udpeges i dag. Og i øvrigt alle andre områder. Vi har jo også set, man kan også komme med forslag som projektmager nogle gange med noget, som ikke er i kommuneplanen, og at lave et kommuneplanstillæg. Så det er jo ikke sådan, at den her den låser alt. Til gengæld så siger den bare, at ja, vi er bevidste om, at der gennem årene har været flere projekter i spil i Avnbøl-Østen. Derfor er området et perspektivområde, fordi der er en interesse for at udvikle det, og fordi der kan på sigt udvikles noget. Men vi siger samtidig, at vi gerne vil have lavet nogle principper, som slår helt klart fast, at der skal være lokal opbakning til det. Og så skal vi have defineret de principper yderligere. Hvordan skal vi arbejde med dem? Og hvem er de lokale interessenter i den sammenhæng? Og hvad er tilstrækkelig opbakning? Det er jo det, vi skal have på plads nu. Men vi siger jo alle sammen det samme, at vi kan jo godt udvikle noget der på sigt. Så derfor så er det også lidt at stille nogen i noget i udsigt, som de alligevel ikke får ved at tage det ud af kommuneplanen nu, hvis det senere kan komme ind med et kommuneplans tillæg. Så. Men jeg er glad for, at vi er enige i øvrigt. Ja, tak. Jeg har 3 indtegnet nu, og så vil jeg gerne bede om, at vi runder debatten af, og så vil jeg lige ridse op, hvad vi gør derefter. Så Ellen Tran Nørby, værsgo. Ja, tak. Jamen, jeg tror ikke, vi er enige, fordi hvis I var enige med Venstre, så havde I jo støttet vores ændringsforslag om at pille Avnbøl-Østen ud som et perspektivområde. Og det er jo nok derfor, vi tillægger tingene forskellig vægt. Vi tror på, at hvis noget skal gro op nedefra og have en folkelig opbakning, så skal man også være villig til at lytte til de signaler, der bliver sendt. Der er 2 områder ud af de områder, der var sendt i høring, som er pillet ud. Det ene er Ærtebjerg, som der også var stor modstand mod, men som blev pillet ud på baggrund af statens indvendinger i forhold til den måde, det var lavet på. Hvis vi kigger på de øvrige områder,
så er der mange af områderne, hvor der ikke er kommet et eneste høringssvar. Der er ikke kommet et eneste høringssvar. I forhold til Avnbøl Østen har der været underskriftindsamlinger, der er en lang række materielle høringssvar. Og det er jo sådan set på den baggrund, at vi siger, at hvis noget skal gro op nedefra, så skal man også tage bestik af, hvordan processen skal køre videre. Og det er derfor, vi siger, at vi synes, man skal palle det perspektivområde ud. For hvis man skal have arbejdsro til os lokalt og prøve at finde ud af, skal man helt melde sig ud af ønsket om den grønne omstilling i relation til at kunne lægge arealer til, eller kunne der være et projekt, der faktisk godt kunne få lokal opbakning, så tror vi, at det skal komme nedefra. Og ikke ved, at vi fastholder et perspektivområde. Så derfor tror jeg ikke, vi er helt enige. Fordi jeg tror også, det handler om, hvad det er for nogle signaler, man giver. Da vi startede den her proces med høringen, der havde vi sådan set forventning om, at vi skulle ned på en 3-4 områder. Altså, fordi det var tænkt som værende områder og rammer, der skulle udlægges i kommuneplanen. Vi sagde helt fra start af, at når vi gik med til at sende det hele i høring, så var det ud fra en tænkning om, at hvis man sendte en 12-14-dobling i høring, så havde man mulighed for at sortere i det efterfølgende. Og det er sådan set det, vi tillader os at gøre på baggrund af den høringsproces, der har været. Vi tillader os at sortere i, hvad vi synes, der skal indgå som perspektivområder. Også for at sende et signal om, at lokal opbakning er vigtig. Ikke bare som principper, men også som noget, der er et reelt arbejdsredskab på det. Derudover så har forvaltningen, som jo, som Ditte sagde, har lavet et kæmpe jættearbejde og kæmpe stort tak for den indsats, der er leveret, jo også svaret os undervejs, at processen vil være fuldstændig den samme, om det hedder et perspektivområde, eller det ikke hedder et perspektivområde. Processen herfra, hvis der skal realiseres et projekt, det vil være sig i Avnbøl Østen eller andre steder, det vil være præcis den samme, fordi det vil kræve et kommuneplanstillæg, hvad end der står perspektivområde eller ej. Og derfor kan vi slet ikke se, hvorfor der er et behov for at fastholde perspektivområde, som har givet så stor modstand. Så har vi vedtaget nogle principper også som en del af den her beslutning, som handler om, hvilken rækkefølge tingene skal behandles i. Og det handler om, hvad for nogen er mest modne, hvad for nogen har den største effekt, blandt andet også, hvor der egentlig er opbakning til det. Og forvaltningen har sagt, at man kan nok håndtere 2, måske maks 3 projekter om året. Når man så ved det, så ved man også, at Avnbøl Østen ikke er et projekt, der står øverst på den liste. Og derfor handler det jo sådan set om også at sende nogle signaler om, at man har lyttet til den høring, vi i fællesskab sat i gang. Så ja, jeg tror, vi er enige i dele af det, og forhåbentlig også i de principper, vi skal behandle til januar. Men når vi gerne vil tage det ud, så er det netop for at sende signal om, at den grønne opbakning, den kræver også, at der er en folkelig opbakning til det. Så kan man jo så diskutere, hvordan skal man tage bestik af det? Skal man det på høringer? Skal man det med vejledende folkeafstemninger? Hvordan skal vi lave de her økonomiske modeller? Og den tager vi gerne en diskussion af, og det kunne være, at det så i sidste ende led til, at man godt kunne lave et lokalt projekt i Avnbøl Østen. Det skal vi jo ikke foruddiskontere overhovedet. Det er jo egentlig derfor, vi er så ærlige, at vi siger, at vi står ikke her og lover, at vi aldrig vil støtte noget. Fordi det vil jo afhænge af, hvad man faktisk lokalt kan nå til enighed omkring. Ja, tak. Så er det Bjørn Allerelli. Ja, tak kort. Kæbo, navnet som Saporizhia, Fukushima, Tjernobyl, Three Mile Island, det er alle navne, der angiver, hvor der har været udslip i løbet af det sidste, okay, ikke i går, men fra, måske fra 70'erne og så frem til nu, det sidste, det var Saporizhia i Ukraine, hvor der har været stor frygt. Så jeg kan nok vide, hvor mange borgere fra Avnbøl Østen, der ville være dukket op, hvis dit forslag, det ville være blevet til noget. Undskyld, jeg siger det på den måde, og at vi sætter grønt lys for at sætte et a-kraftværk ud til Avnbøl Østen. Så lad tvivlen komme borgerne til gode og lukke og slukke for de forventninger og muligheden for at bygge a-kraftværk i Sønderborg Kommune. 65% af borgerne, siger du. Jeg tvivler. Nej tak herfra i hvert fald, og heldigvis også fra København. Ja tak, så det er Jesper Kok. Jamen, det er jo lidt spændende sådan at følge debatten. Jeg mangler bare sådan lidt at egentlig have fået et reelt svar på, hvordan processen sådan skulle køre efterfølgende fra Venstre.
Fordi Tage startede med at sige, at det ville være rigtig godt at lave sådan folkeafstemninger. Måske bare ikke altid. Og det er sådan også lidt det, jeg hører nu, at man vil gerne tage ambulancen ud, men altså, hvad med alle de andre? Jeg synes, jeg prøvede på at sætte mig ind i den her sag, også at læse alle høringssvarene og underskriftindsamling. Og så prøvede jeg på at kigge på, hvor kommer folk fra. Så den første, der faktisk var på underskriftindsamling, kom fra Nordals. Og så er det jeg sådan at sige, hvordan er det så efterfølgende, når vi skal have de andre områder i spil, og man skal behandle dem? Jamen hvad så, altså, når man siger, at det er jo faktisk folk fra hele kommunen, der har svaret på, at man ikke vil have de her vindmøller i Ambeløsten. Så derfor så er jeg lidt uforstående, at man ikke sådan accepterer, at det er et perspektivområde, og så lader man den demokratiske proces, hvor man, det kunne rigtig fint være de her folkeafstemninger, men jeg synes, man skal vedtage nogle principper, der ligesom gælder for hele kommunen, og i alle sager, og derfor så har jeg været lidt forundret over, at hvad er det egentlig, man vil? Her der tager man bare et lille område ud, hvor det egentlig også er af alle mulige høringssvar fra faktisk hele kommunen, det er også fra Blands, det er fra folk, der faktisk bor tættere på andre områder. Så jeg er lidt forundret over, at det lige er det her område, og det, der skal tages ud nu, når det kun er et perspektivområde. Og så håber jeg, Tage Petersen, at processen er ens for alle. Tak. Ja, det var de indtegnede. Jeg tror, vi har brug for at holde en lille pause. Og det gør vi nu, så man også kan overveje det ændringsforslag, som ligger her. Måske at lige drøfte med hinanden, hvordan man forholder sig til det. Og så vil det jo blive sådan, at vi skal stemme om det eller de ændringsforslag, der måtte være i en proces. Og det skal vi nok gøre rede for efter pausen. Det var lukket for indtegninger. Og hvis det er en debat om kernekraft, så har jeg lukket for den. Okay, hvad siger du? Vi stemmer om Askers mange forslag individuelt. Jamen, det gør vi ikke. Det gør vi ikke. Det er jo lige en samlet. Javel. Men det, som sagt, det ridser vi lige op, når vi kommer tilbage, hvordan vi gør det. Pause i 10 minutter. Ja, som sagt, 10 minutter kan nogle gange føles langt. Men vi har nu et redigeret ændringsforslag fra Enhedslisten. Vi har drøftet det igen med henblik over, imødekomme, at flest muligt kan være enige om ændringsforslaget og det med den samlede plan. Det forslag, som nu foreligger, det handler om punkt 1, at FN's handicapkonvention artikel 19, som giver lige adgang til valg af bolig og lige adgang til samfundets tilbud og faciliteter, er et bærende princip for byudviklingen i Sønderborg Kommune. Og så videre. Alle byrådsmedlemmer har læst den her tekst tidligere. Næste yderligere indeholder forslaget, at målsætningen at tiltrække og fastholde flere højtuddannede ændres til at tiltrække og fastholde arbejdskraft. Næste i slutningen er anden øjeblik.
Prøv lige lidt højere op. Kan du det? Det er vedrørende trafik, at sige 187, at der til den oplæsning, der er af typer af trafikanter, der tilføjes mennesker med handicap. Og stadigvæk vedrørende trafik, så tilføjes, at biltrafikken ved skolerne reduceres mest muligt. Endelig et forslag om, at kommunalt nybyggeri udføres mest muligt med lareløsninger. Det er det samlede ændringerne til det der er indstillet fra økonomiudvalget. Det vil sige, at vi stemmer nu om ændringsforslaget, og det vil sige, hvem stemmer for det indstillede lokalplanforslag med disse ændringer. Kommuneplan, omkring kommuneplan. Det er der 30, der gør. Hvem stemmer imod? Det gør Nye Borgerlige. Og jeg er ret sikker på, at Bo vil godt lige knytte en kommentar til den stemmeafgivelse. Så skal du, Bo. Tak skal du have. Og det er simpelthen fordi, at jeg har fået at vide, lige da vi talte sammen i pause, at jeg kan ikke stemme for nogle af de her forslag, hvor sympatiske mange af dem end er, Asger, så fordi jeg stemmer for kommuneplanen, så, eller stemmer imod kommuneplanen, så er jeg også nødt til at stemme imod det her. Men meget sympatiske forslag. Godt. Ændringsforslaget er godkendt. Kommuneplanen er godkendt med disse ændringer. Og så har Bo tidligere tilkendegivet, at han gerne vil have en mindretalsudtalelse tilføjet. Og den er genbrug fra økonomiudvalget. Så den lyder Nye Borgerlige alene stemmer imod kommuneplanen, fordi områderne, der er udlagt til VE-anlæg, fortsat er indeholdt i kommuneplanen. Er det korrekt, Bo? Godt. Vi har en kommuneplan. Tak for det. Og mange har udtrykt tak til vores forvaltning for det arbejde med den her store plan, og det vil jeg også gerne tilslutte med, men også sige tak for det politiske samarbejde om at nå hertil. Så går vi videre i dagsordenen, og vi er nået til punkt 15, som er godkendelse af en vandforsyningsplan 23-31. Det er Natur-, Klima- og Miljøudvalget, som har udarbejdet den og godkendt den 6. juni 23. Og formanden for udvalget har bedt om ord. Værsgo, Asger Rom Andersen. Ja, tak. Jeg vil bare lige sige kort, at jeg synes, vi skal glæde os over en ny vandforsyningsplan. I lyset af, at lige nu så er vand, rent vand, en mangelvare mange steder over hele jorden. I Frankrig den her sommer løb atomkraftværkerne ind i store problemer med, at der ikke var vand nok til deres køleanlæg. Også derfor synes jeg, vi skal være rigtig glade for, at vi har en vandforsyningsplan, der ser fremad og sørger for, at vi også i fremtiden har rent vand og tilstrækkeligt med vand i vores landskab og kan håndtere det vand, som kommer. Så den håber, I vil stemme for alle sammen. Ingen yderligere bemærkning skal jeg høre, om I vil godkende vandforsyningsplanen. Den er godkendt. Punkt 16 handler om godkendelse af et forslag til lokalplan vedrørende transformerstation ved Lavnsby Strand. Det her punkt og de to næste punkter handler om nogle lokalplaner, som er nødvendige, og nogle projekter, som er nødvendige for at videreføre den grønne omstilling herunder
etablering af vindmøller i Lillebælt, og den transport, der skal ske af strømmen. Det her lokalplanforslag har været behandlet i Teknik, By og Boligudvalget, og en enig indstilling derfra. Og Økonomiudvalget har fulgt den indstilling. Og hvad siger I? Vil I godkende den her lokalplan? Den er godkendt. Så når vi til punkt 17. Og som sagt, det hænger lidt sammen det her, men det er en lokalplan for en højspændingsstation ved Svenstrup, som ligeledes har været behandlet af Teknik, By og Boligudvalget, og en enig indstilling herfra, og det samme fra Økonomiudvalget. Vil I godkende den? Ja. Den er godkendt. Så den er vi til punkt 18, og den handler om en højspændingsstation ved Fynshav. Tage Petersen, han har været erklæret inhabil ved behandling i Teknik, By og Bolig, og også i Økonomiudvalget, og jeg skal høre, at byrådet er I enige i at anerkende, at Tage Petersen er inhabil i denne sag. Og jeg ved godt, det er nogen, der vil sige, nej, det er vi faktisk i tvivl om. Men vil I godkende, at Tage blev erklæret inhabil i dag? Altså, det her er også en lokalplan for den, og det er så den højspændingsstation, som skal ligge ved Gyden i Fynshav. Og samme år, så har det været et enigt teknik, by og boligudvalg, som har indstillet, og det her økonomiudvalg også gjort til os. Det er en bemærkning fra Bo Klaas Christensen. Værsgo. Tak. Vi har i Danmark helt sikkert brug for en udvidelse af vores energiinfrastruktur på baggrund af en næsten eksponentielt stigende efterspørgsel på elektricitet over de næste bare 10-20 år. Vores energinet er simpelthen ikke gearet til hverken elbiler eller varmepumper. Derfor så skal vores infrastruktur følge med markedet, og vedtager vi i dag også tre nye transformatorstationer, primært på baggrund af Lillebælt Vindprojektet, men så sandelig også som en udvidelse af kapaciteten i nettet generelt. Vi får eksempelvis en ny kraftig højspændingsforbindelse til og fra Nordals, som jeg anser for at være et rigtig godt element, som er med til at fremtidssikre også den nordlige del af vores skønne kommune. De to andre transformatorstationer får en placering, som i mine øjne generer færrest mulige borgere. Tak for det. Men denne på Gyden ved Fynshav, mener jeg, ligger for tæt på byen og bebyggelse, nærmere sagt hele boligkvarteret, som også ligger på Gyden. Højspænding larmer. Ikke særlig meget på en 20 grader varm solskinsdag, men i særdeleshed i meget fugtigt klima og vejr. Den slags vejr målefolkene nok ikke ønsker at bevæge sig ud i, hvis de kan slippe. Det larmer faktisk mere, end de fleste nok lige forestiller sig. Mit indspark under behandlingen i økonomiudvalget var derfor, at jeg foreslog, at hvis en kommune allerede nu stillede krav om at støjskærme ned mod idrætsanlægget ved Diamanten og mod boligkvarteret på Gyden. En sådan støjskærmning er en meget lille investering, som kunne skærme støjen allerede fra første dag, frem for først at have effektiv støjafskærmning efter 10-15 år, når bevoksningen omkring er vokset op og får sin virkning. Jeg er blevet oplyst, at man lægger støjmålinger og beregninger til grund for ikke at kræve støjskærmning, men jeg har det desværre sådan med disse beregninger, at de ikke er mere værd end det papir, de er skrevet på. For på papiret, der lugter det heller ikke af afgasset gylde i hele Augustenborg broområdet, ligesom borgerne i Kværs heller aldrig opdager, at et af Nordeuropas største biogasanlæg ligger lige i baghaven. Alle, som har en smule lugtesans tilbage, vil vide, at det kun er på papiret, biogasanlæggene er lugtfri, eller så godt som der blev lovet. Og hver gang jeg påpeger problemet, får jeg at vide, at det lige er en overgangsfase, fordi de skifter til nye filtre eller lignende. Og hver gang får disse anlæg 6 måneder til at indkøre det nye. 6 måneder mere, man generer borgerne i kilometers omkreds med. Det kan vi ikke være bekendte, og jeg håber, vælgerne husker det ved stemmeurnerne.
Da jeg så dette punkt på økonomiudvalgets dagsorden, foreslog jeg derfor også at kræve støjafskærmning som en del af godkendelsen, men det var der desværre ikke flertal til i økonomiudvalget. Det havde ellers været nemt for os politikere at tage hensyn til borgerne på Gyden i Fynshav lige der. Nye Borgerlige stemmer i dag for, men jeg tænker, at jeg kommer til at sige støjafskærmning mange gange efterhånden, som jeg kommer til at følge dette projekt over de kommende år, og jeg ser frem til udbygningen af vores elnet. Tak. Tak for det. Jeg skal høre, om det er flere bemærkninger. Kan I godkende lokalplan? Godt. Vi er nået til punkt 19, som handler om et revideret kvalitetsstandard for sundhedsplejen. Revideringen den omfatter blandt andet en ændring i tilbud om åben konsultation i spædbørns- og småbørnsindsatsen og en ændring i tilbudet om overvægtsklinikken. Men formanden for udvalget har bedt om ord. Værsgo, Ditte Lauritsen. Tak for det. Udvalget har været enige om at godkende den her kvalitetsstandard, som vi er enige om styrker vores sundhedspleje. Det er også et udtryk for, hvordan sundhedsområdet hele tiden arbejder med at kvalificere deres indsatser, evaluere på dem og regulere dem, hvis vi ikke synes, at de helt lever op til det, som var formålet. Åben konsultation er et eksempel på et tilbud, vi ville prøve af, hvor det var nemt at komme til, for det var åbent, man kunne bare dukke op, hvis man som forældre havde behov for at tale med sundhedsplejen. Det vi kan konstatere, det er, at det bliver meget, meget lidt brugt. Derfor ønsker vi at anvende de ressourcer på en anden måde. Vi har et højt niveau af sundhedspleje i Sønderborg Kommune. Det har vi historisk altid haft, og det er jeg rigtig glad for, at vi har været enige om at fastholde. For det giver os mulighed for at gå ud over det, som loven foreskriver, og tilbyde endnu mere. Det er jeg rigtig glad for. Med den her kvalitetsstandard, så prioriterer vi en samlet overvægtsindsats. Vi har før haft en overvægtsindsats i sundhedscenteret til voksne og en indsats til børn. Og nogle gange så har de to ikke helt spillet sammen. Forældre har oplevet, at det, de fik at vide i det ene tilbud, var ikke nødvendigvis det samme, de fik at vide, når det talte om børnene. Og derfor var det faktisk rigtig svært at få det til at fungere hjemme i familien. Det her oplæg, eller den her indsats, der nu er i gang, den tager i høj grad udgangspunkt i den måde, som der også er lagt op til at arbejde på i den nye samarbejdsaftale, vi har indgået med Region Syddanmark for ganske kort tid siden, mellem kommunerne og regionen, hvor man netop skal se heltidsorienteret på overvægt i familien, som en strukturel udfordring i en hel familie, hvor man arbejder med forældrene i allerhøjeste grad, og hvor de forandringer, der skal til, de skal ske for hele familien og via forældrene. Det er sådan, vi fremadrettet kommer til at arbejde med overvægtsindsatsen i Sønderborg Kommune, og det er rigtig godt tilfreds med. Vi kommer også til at skrive ind, at de 15-18 års tilbud, som vi har prøvet af i en projektperiode, hvor vi fik nogle satspuljemidler, de bliver nu fremadrettet en fast del af vores kvalitetsstandard og dermed en serviceudvidelse. Det projekt, vi var en del af, det hed hos os Sundhedsplejen 3.0, og vores fokus var at arbejde mere tværfagligt, hvordan kunne vi samarbejde mere med børn og familie, med børnehaverne, med myndighedsafdelingen. Og det kom der nogle rigtig, rigtig gode resultater ud af. Alle vores sundhedsplejere er i dag det, der hedder ADBB-certificerede. Det vil sige, at de er uddannet til på en struktureret måde tidligt at opspore børn, der viser tegn på social tilbagetrækning og mistrivsel. Det giver et rigtig godt fundament for at styrke indsatsen for de mest udsatte børn. Alle vores sundhedsplejersker er også uddannet i at screene både mødre, det har de været længe, men nu også fædre i forhold til efterfødselsreaktioner. Også et rigtig, rigtig vigtigt element, som har været vigtigt for udvalget at føre videre. Vi har indført graviditetsbesøg, det vil sige, at alle forældre får besøg, også inden de skal være forældre. Det har været en del af den tidligere kvalitetsstandard, og det står der fortsat. Det er nogle af de konkrete tiltag, der kom ud af det projekt, vi lavede, og jeg er rigtig glad for, at vi kan fortsætte dem. Børneuddannelsesudvalget har besluttet, at de vil indrette en satellit af deres børn og familie i Havnbjerg. Derfor giver det rigtig god mening for os, at sundhedsplejens tilbud på Nordals flytter dertil, så man netop kan arbejde med de synergier, der er i det på tværs. Så jeg er rigtig godt tilfreds med den her kvalitetsstandard. Det er hele udvalget, og vi håber, at I vil godkende den.
Vil I godkende den? Den er godkendt. Punkt 20 handler om en masterplan for events, og det her, det er, nogen vil sige, et hængeparti, for det var faktisk, da vi lagde budget fra 22 til 25, at det blev aftalt, at der skulle udarbejdes en masterplan for events. Og så havde det været lidt travlhed omkring et Tour de France og så videre, som havde været medvirkende til, at den er blevet skubbet, den opgave. Men nu havde det foregået en grundig og lang proces, og nu ligger det et forslag. Christel Leindækker, værsgo. Forret. Ja, endelig. Her i Sønderborg står vi sammen om værdiskabende events. Med masterplan for events 2024-2027 kan vi nu præsentere et grundlag for det fortsatte arbejde med events her i Sønderborg Kommune. Jeg ser frem til samarbejdet om at omsætte masterplanen til virkelighed. Her skal det lyde en stor tak til de mange involverede, det vil sige både aktørerne og forvaltningen, der har været med i den lange proces om at udarbejde masterplanen. Jeg synes virkelig, vi har lykket rigtig godt og kommet godt i mål. Sønderborg Kommune har vist, at vi kan løfte mange forskellige events. Også de helt store, og vi har formået at skabe lokal opbakning til dem. Og det er ret stort. Det er noget, vi alle kan være rigtig stolte af. Vi lykkes kun med sådan nogle bedrifter, eller sådan nogle events, i et godt og et stærkt samarbejde på tværs af aktørerne. Erhvervslivet, de frivillige og ikke mindst kommunen. De seneste store events, vi har haft siden 2017 til 2022, har været med til at få sat os på Danmarks og verdenskort. Hvis jeg må få lov til at nævne lige, 2017, der havde vi Feuerwehr Sternfahrt. Vi havde Spider Lines i 2017, aprilfestival til at være der for små og store. 2019, det store koncert Bon Jovi. 2021 genforening, 21 have Royal Run, Danmark Rundt. Og 2022 sluttede vi af med det store Tour de France. Sønderborg kan løfte events i den størrelse. Og vi gjorde det med øje for vores sønderjyske rødder, kultur og ambitioner for fremtiden. Og events er med til at understøtte oplevelser for glade og stolte borgere, bosætning for vækst og udvikling, og branding, ikke mindst. At få Sønderborg på landkort og tiltrække turister. Ja, det er det, vi vil. Så må det stoppe her? Nej, vi skal videre. Mega-event, store event, skal bruges til at synliggøre og markedsføre Sønderborg Kommune, og området nationalt og internationalt kan udvikles som en unikke signaturevents. Når vi nu skal til at godkende masterplan for events, og det håber jeg selvfølgelig, alle kan være med til at gøre, skal det ikke være langt fra mål til handling. For at vi kan sikre, at vi fremadrettet kan afholde store og mega-events i vores kommune, kunne det måske tænkes, at vi opretter en form for opsparingskonto, som øremærkes til den slags, for at sikre, at vi fremadrettet også kan stå for sådan nogle arrangementer. Og når jeg nu ser lidt frem i tiden, så må jeg nok indrømme, at der er jo et 100-års jubilæum på sigt et eller andet sted, hvor vi har et 100-års jubilæum, vil vi have i 2028 for DG Landstævnet. Og hvis jeg nu i dag må sige, det er jul, jeg har et juleønske, måske også et fødselsdagsønske, jeg har snart fødselsdag om et par dage, så vil jeg jo ønske, at I alle sammen måske gik hjem, du har brugt juledagen på, at se, om man måske kunne overveje fremtiden, og se lidt ud i fremtiden, og turde tage et spring og sige, jamen, kunne vi måske overveje at prøve at sende en ansøgning i 24, og se, om vi kunne få GDG Landstævnet hjem til Sønderborg i 2029. Fordi så ville vi fejre 101 års jubilæum, for det sidste gang, vi havde den, det var 1918 op på Skansen. For husk du lige, hvad jeg sagde før. Sønderborg kan løfte events i den størrelse, og vi gjorde det, med øje for vores sønderjyske rødder, kultur og ambitioner for fremtiden. Vi tre fra Slesvigs Parti, Kirsten, Stefan, Christel, godkender masterplan for events, og vi skal videre. Tak for ordet. Tak for det. Thomas Worm Larsen. Ja, tak for det. Jamen, du har ret, Christel. Det er jo ved at være jul, så har man jo lov at ønske, og en af de ting, som indgår i masterplanen, det er jo store events, som man kunne jo forestille sig, at det kunne være Tomorrowland, eller VM i luftballon, eller hvad man nu kunne ønske sig, der skulle til byen. Men det er jo også vigtigt, at vi husker alle de mindre events. Vi har jo den der trekant, eller hvad vi har lavet i forhold til de forskellige events, og de supplerer jo hinanden alle sammen. Så det er jo vigtigt at huske, kommer der en musikfestival i Skelde,
så var det også noget, der kan være med til at løfte. Og det er jo kun for tiltrækning. En af de ting, vi gør med vores events, det er jo at fastholde. Det er jo vigtigt, at vi fastholder de borgere, der er her, og det skal være en attraktiv kommune, vi bor i, for dem, der er her nu, så de ikke flytter væk. Det er en af de ting, som også er vigtige med events. Nu skal vi lige se her. Jeg har lige den sidste her. Jo, en af de ting, der er også, vi skal understøtte, det er jo heller kun nye events, men det er jo også de blivende events, hvad vi har nu her i kommunen. Jeg kan nævne Nordals Musikfestival, vi har Sønderborg Ringridning, eller alle vores ringridninger. Der er rigtig mange forskellige gode ting, som vi også skal understøtte. Og en af de ting, hvad vi også har arbejdet med, det er jo kommunens rolle i det her, at vi skal være aktive, også på tværs af forvaltningerne. Ikke kun i kulturforvaltningen, men også i forhold til teknik og miljø. Vi ved mange gange, når man skal afholde events, der er terrorsikringer, der er alle mulige ansøgninger til diverse ting, man skal have lavet. Og der er det vigtigt, at vi som kommune også spiller aktivt med og hjælper dem, der gerne vil komme med de her events. Så det er vigtigt, så der er opbakning herfra. Tak. Ja, tak. Så er det Stefan Lydahl. Ja, jamen der er også opbakning herfra, det er slet ikke det. Jeg vil gerne sige tak til formanden og tak til udvalget for at lave sådan en flot og let læselig masterplan for events her. Det var jo lige det, vi bestilte, og med Sønderborgs designskabelon, så bliver det altid et flot produkt, man får, så den er nem at gå til. Jeg studsede over billedet på det, der så hedder side 4 og 5, om at spørge vores direktør for kulturområdet, hvad det dog var for et billede, fordi jeg tænkte, at det ligner noget DGI-landstævne, og det har du så fortalt, at det var måske også det, der var hensigten, at det var det skulle lede tankerne hen på, men det er så fra genforeningen op i Skansen, så man kan jo sige, vi har jo faktisk markeret DGI's stævne, det var også en genforening, det var så bare en anden genforening, men eventet har fundet sted. Jeg synes generelt, det er en flot masterplan, og jeg kan også godt lide, at man arbejder med de her såkaldte tilbagevendende events, fordi vi har mange tilbagevendende events, og som Thomas Worm korrekt også siger, vi har også mange lokalt forankrede, og jeg synes faktisk, det var egentlig derfor jeg tog ordet, jeg vil gerne sige, jeg synes de fylder måske for lidt i det her, fordi det er rigtigt nok, at vi arbejder og har erfaring med at arbejde med store events, Tour de France og Royal Run og Spiderlejr og flere andre af forskellige størrelse. Og vi har også nogle tilbagevendende events, Woodsculpture er nævnt her, men hvad med dem, som altid har været her, som har været her i 100 år og lidt til, altså ringridning, jeg synes det er lidt ærgerligt, at de har et billede, og så er det ligesom det, og det er endda et lille billede, cykelringridning i Broager. Nu er du selv fra Broager. Du ved jo, hvor meget og hvor mange mennesker det trækker til, og hvor meget liv det skaber i byen, og hvor meget omtale det skaber på sociale medier, hver gang der er det store optog. Det kunne man da godt gøre mere ud af. Ringridningen i Sønderborg trækker tusindvis af turister til byen. Gode borgere, som har flyttet herfra for at læse og glemt at flytte hjem igen, kommer herned for at blive genforenet med deres venner, som blev, og deres familie, når der er Sønderborg Ringridning. Altså, det er der sådan nogle events, dem skal vi da også lige huske. Så dem håber jeg, at I også husker i udvalget, når I skal arbejde med handleplaner. Både så vi kan drage noget læring fra dem, for hvordan man skaber events, som gentager sig selv år efter år i over 100 år, og også i forhold til, hvordan vi kan understøtte og udvikle dem, så vi sikrer, at de også får 100 år mere, og på et eller andet tidspunkt måske kan fejre 250 år. Det kunne jo være rigtig flot, det bliver så ikke i vores levetid, men jeg har da set 125 års øl fra Sønderborg Ringridning, så de har der erfaring med at skabe noget, der gentager sig selv og er en lige stor succes hver gang. Ja, det var sådan set bare det, jeg ville sige. Ja. Tak for det. Ja, tak. Ikke flere bemærkninger. Er I klar til at holde sammen og godkende? Den er godkendt. Punkt 21 handler om vedtægte for
Sønderborg Kommunes kunstråd. Vi har haft den her sag frem tidligere, og den blev så sendt tilbage til nybearbejdning i udvalget. Og vedtægterne, de omhandler selvfølgelig mange ting, men det der fyldt, det var sådan set spørgsmålet om honorar eller mødediæter eller hvad man skulle gøre i det her kunstråd. Og det er det så blevet arbejdet med, og nu ligger det en ny indstilling omkring vedtægtsændringer. Og lige det punkt, der betyder det, at man har fravalgt at give honorar, men har tilkendegivet, at man kan få kørselsgodtgørelse. Altså de medlemmer af kunstrådet, som kommer langvejs fra, i hvert fald kan få dækket den del af deres udgifter. Er der andre bemærkninger til de her vedtægter? Det er der. Thomas Worm Larsen, værsgo. Ja, det bliver ganske kort. Jeg lavede et langt indlæg sidste gang, vi havde den her på mødet, den 30. august. Så meget er jo sagt. Og det er jo en af de ting nu her, så at vi har så fundet et kompromis nu i dag, hvor man så, som borgmesteren rigtig siger, vil tilkende dem kørsel. Og så må vi så se efterfølgende, det var en af de ting, jeg sagde sidste gang også, hvor det så bærer hen med det tilskud, vi får fra Statens Kunstfond. Men det har vi jo ligesom sagt dengang, så det ser vi. Men opbakning til det her nu. Tak. Kan alle godkende vedtægterne? De er godkendt. Så kommer vi til punkt 22, og de tre næste punkter, de ligner lidt hinanden. Det er kollegiernes bestyrelse, og god jul til jer. Det handler om, at der skal nye udpegninger til nogle af de her bestyrelser i nogle af kollegierne, og det er ikke vores udpegninger af byrådsrepræsentante, men det er udpegning fra beboerne og ledelserne. Så vi skal egentlig bare godkende. Så jeg skal høre, om det er nogen, der har bemærkninger til punkt 22, altså indstillingerne til Alsund-kollegiet, eller kan vi godkende? De er godkendt. 23 handler om Damgade-kollegiet, udpegning af to medlemmer og supplanter. Har I nogen bemærkninger? Det var den rigtige bemærkning. Tak. Det er godkendt. Punkt 24 handler om handelskollegiet. Kan I godkende? Punkt 25, Humlehøj-kollegiet, udpegning af to medlemmer og supplanter. Kan I godkende det også? Det er godkendt. Sønderskov-kollegiet, samme udpegning af to medlemmer og to supplanter. Kan I godkende det? Det er godkendt. Endelig punkt 27. Det er ungdomskollegiet. Kan I også godkende den del? Ja, vi kan godt være effektive i Sønderborg Byråd. Tak for det. Så er vi nået til punkt 28. Det er et orienteringspunkt. Det er ledelsesinformation ved udgangen af november måned. Og det er jo ingen tvivl om, at det har været et år, hvor det har skulle kæmpes hårdt for at afholde budgettet. Og nu kan vi se vores status her 1. december og sige, det ser ud til, at vi kommer til at afholde det korrigerede budget, som vi har, og det er i hvert fald selv meget godt tilfreds med, og jeg vil gerne anerkende allerede nu, at det gør et kæmpe arbejde ude i de forskellige forvaltninger og ude i alle led, så vi med mindre det kommer nye naturkatastrofer i nærværs den sidste måneds tid, så ser det fornuftigt ud. Er det bemærkninger til ledelsesinformationen? Sønderborg Nyt TV præsenteres i samarbejde med Borgen Shopping. Alle dine favoritter samlet på ét sted.
og BALS, Brugsforeningen for Als og Sundeved. Månedens køb er blandt andet Malaco-slikposer, Marabu-plader eller en Sundberg marcipanbrød til 11 kroner, 1 kilo kyllingebryst eller 2 kilo hele kyllingelår til 59, og du får også økologisk godmorgenjuice til 18 kroner. Vi ses i Superbrugsen og Kvickly. Bon shopping. Alle dine favoritter samlet på ét sted. Vi producerer klassiske mursten, ca. 33 millioner mursten om året. Vi er Danmarks ældste industrivirksomhed på 170 års jubilæum. Jeg vil utrolig meget gerne have, at de kører det videre. Hun kunne godt tænke sig at prøve. Det er især min far rigtig, rigtig glad for. De former, de brænder, de vækster. De er en del af ryggraden af dansk erhvervsliv. Vi er banken. Sydbank, Danmarks erhvervsbank. Når du er tæt på, kan du mærke det. Du gør dig umage. Og du giver ikke op. For når du er tæt på, gør du mere. For dem, der betyder noget for dig. Fremtiden, der er lige rundt om hjørnet. Tæt på er det bedste sted at være. Og i Sønderborg er vi tæt på.